I dag har jeg en person med, jeg har kendt over et årti. Det lyder helt sygt, jeg føler mig helt gammel. En person, jeg altid har haft psykogod kemi med, og har haft altid super stor respekt for den kunstneriske integritet, men også bare ren, altså det univers, der er blevet skabt omkring det, du har lavet. Det er August, bedre kendt som Ilok, som er en almulig mand, som er alt fra DJ, producer, festudvikler, hvad du ikke har lavet og laver. Ja. Så bare velkommen til podcasten i hvert fald. Tak skal du have, Drugs. Og det er interessant, at vi sidder her. Kan du fortælle lidt om, hvor lang tid du har været her i dit Ja, men studie? altså, vi sidder herude på Prags Boulevard. Vi sidder på 5. sal, oppe i toppen med udsigt over København. Og jeg tror, vi har været her. Det studie, jeg har med min gruppe, Au Au Au. Jeg tror, vi har været her i måske 5 år. Det tror jeg. Okay. Må man gerne feste? Ja, det, altså man må godt, så længe at man ikke rører ved dimserne. Ja, okay. Men ja, det er et godt sted. Der bor ikke en skid herude, så man kan høre høj musik, og du ved, lige da corona ramte og sådan noget. Så det der med at sidde herude og drikke vin og øl og bare høre musik og sådan noget, Ja. det var meget fedt, så kunne man ligesom gemme sig herude, ikke? Ja, når man kigger sådan lidt rundt omkring, så virker det psykorådet, men når man faktisk lige kigger ordentligt, så er det jo faktisk ret meget orden. Ja. Var det også sådan, du beskrive dig selv som menneske i forhold til musik, du laver og sådan noget? Jeg tror, det er meget præcist, faktisk. Det tror jeg. Det der med, at sådan, når andre, hvis andre de åbnede min hjerne, så ville de bare tænke sådan, okay, hvad fuck sker der? Der er sådan en abe med de der bækkener der, der løber rundt i ring og sådan noget. Men hvis jeg selv kigger ind, så ved jeg præcis, hvor alting er. Og jeg ved præcis, hvor alting har været, og jeg ved præcis, hvad alting skal bruges til og sådan noget. Men det er mystisk, hvordan sådan noget hænger sammen op i ens hoved, ikke? Ja. Så andre vil betegne dig som sådan en rodehoved, men inde i dig selv har du meget sådan OCD-agtigt. Ja. Ja, det er sjovt. Det er også sådan, jeg har det. Ja. Det er lækkert. Jeg fortæller altid sådan lidt en lille historie om, hvis det er dem, jeg interviewer, at jeg har kendt dem i noget tid. Jeg skulle prøve at tænke over, hvornår det var, jeg mødte dig første gang, ikke? Og jeg tror faktisk, det er det første interview, jeg ikke kan huske det. Det er rigtig underligt. Måske kan du huske det. Altså, jeg tror, at første gang vi mødtes, det var på Guldbergsgade. var det det? Ja. Men jeg kan huske, det var også der, jeg troede var første gang, men jeg kan ikke huske, om du var der, for jeg føler i hvert fald, Top Gun var der. Ja. Og du var der også, du sad på den der Ja, trappesten ja, der. ja. Det er rigtigt. Så må det være der, vi følte, Det okay, var så det. det var med det, var, jeg havde startet det her medie, DDS. Og Dross Daily Steezen. ja, det dårligste navn nogensinde. Jamen, altså. Chef Altså, Records. men det kunne du udtale. Så kan du følge mig sådan der. Jeg synes, det var så flot navnet på et tidspunkt, ikke? At jeg bare kaldte det DDS. Det var Ja, jo bare nemmere men den logo, lyder også og godt. ja, DDS, det er fint nu, ikke? Nå, men fint, når vi lavede det her. Jeg havde så hørt Kysset med Jamal, og var sådan lidt, hvad er det her for noget? Hvorfor har ham her en falsk Louis-kasket på, og faktisk kun lige, og jeg ved ikke, hvad var sådan lidt. Men jeg kunne godt lide det, det var nyt, det var frisk, det var hele den der tid med BOC, der også kom frem, og Stanley Most og alt det der. Og jeg havde aldrig sådan ordentligt lyttet til dansk musik før. Så var jeg sådan lidt, okay, og så kom hele den der nye bølge, og så var jeg sådan lidt, hvor jeg tager mit kamera, som jeg havde købt for sådan noget 3.500. Jeg synes, det var så dyrt. Jeg kan huske, det var mit første dyre køb i mit liv, ikke? Jeg havde ingen penge, jeg havde aldrig haft, du ved, og familien altid var top broke og sådan noget. Og så kom jeg ud der på Guldbergsgade, og så var I bare helt ud, altså ustyrlige, og kæt, der bare var helt damp og sådan noget. Jeg var sådan, altså okay, nu laver vi det her interview. Jeg var jo også damp, så det var meget god connection, vi havde, ikke? Nu lavede vi det her interview, og jeg vidste ingenting om det. Filmede det på sådan nogle forskellige locations med den dårligste røde mic ovenpå. Og så startede vi ligesom der, det der interview blev vildt godt. Og så lærte man mere omkring Chef Records, og fandt ud af sådan, okay, det er jo ikke kun ham, der ligesom er der. Der er jo hele vejen rundt om. Der er også det der business aspekt af det. Der er helt den der visionære ting og sådan noget der. Begyndte man at tænke lidt mere, eller ikke tænke, begyndte man at holde lidt mere øje med, hvad der også skete rundt omkring. Og der har jeg altid fulgt dig i rigtig, rigtig, rigtig mange år, og altid haft jamen en meget stor respekt for, hvordan du altid har udviklet dig, og altid samtidig holdt din egen stil. Jeg vil gerne ligesom finde ud af, hvad der er bag dig, August og Ilok, ikke?
For det er jo to forskellige mennesker, tror jeg også. Med alderen bliver det to forskellige. Ja, 100%. Fordi i gamle dage var det bare én, tror jeg. Ja, ja. Det var bare rav. Ja. Hvis vi lige er ved det, hvordan vil du så sige, at hvad er forskellen? Der er jo også en Daniel og en Druxito, jo. Jamen altså, jeg tror, at Elok for mig, det blev ligesom bare mit sådan... ja, det blev min, sådan, mit hjertebarn. Mm. Og det gjorde det omkring 2010 eller sådan noget, cirka. Der begyndte jeg ligesom at finde ud af, sådan, okay, den her elektroniske musik, jeg godt kan lide at lave, hvor jeg måske... Jeg var 19 eller sådan noget. Og nogle år før, det havde jeg ligesom begyndt at udgive lidt og finde ud af, sådan, der er andre, der også laver noget i Danmark. Og så udlandet var pludselig meget tæt på. På grund af MySpace og folk, de kendte folk, og markedet var meget mindre. Og så lavede jeg det her Elok-ting, og fik min første udgivelse, min første EP. Og det gik bare sådan, jeg tror, efter den tid at dømme, og efter min egen forventning, så synes jeg, der gik det sådan ret godt for Eloks start i den elektroniske verden. Og der tror jeg bare, jeg ret hurtigt var sådan, det her, det er mit shit. Det her, det er min sådan, det er mit brand, det er mit varemærke, ikke? Og det har jeg bare beholdt lige siden. Det har så kunne ændre sig. Jeg har ikke rigtig sådan tænkt, okay, jeg skal kun lave det her. Jeg skal kun lave den her slags elektroniske musik. Jeg har bare simpelthen prøvet at se, hvor meget Elok kan blive til. Og det er en rodebutik nogle gange. Men for dem, der rigtig godt kan lide mig, tror jeg, der tror de nyder det der med, at de ved slet ikke, hvad der bliver åbnet op for, når jeg åbner for godteposen. Eller, altså, det der med sådan, det kan både være en hemsko. Mm. Der er nogen, der vil mene sådan, okay, du skal have tight brand, du skal lave din ting, du ved. Kygo, han laver én ting, eller... Men det her, jeg synes, var lidt røvsygt, ikke? Mm. Man tænker tilbage på andre store artister. Tænk, hvis du ved... Hvis Prince, han bare lavede sådan 12 plader, der alle sammen bare kun lød, ligesom Purple Rain. Ja, ja. Eller man kan også tage det nye moderne, for eksempel The Weeknd, ikke? Ja, præcis. Så bare det nye, hvor jeg sidder og tænker, noget er det bare sådan, hvad laver du? Men hvor er det forfriskende af en af verdens største artister? Bare ja, ja. Siger, hvad rager det mig? Jeg vil lave det, jeg har lyst til, ikke? Præcis. Og det er super vigtigt. Det er det. Men også, hvordan man har det jo. Kunst er en formidling af følelser, og jeg tror, det var Niels Brandt fra Minds, han sagde på et tidspunkt til mig, fordi jeg selv var sådan lidt i tvivl for nogle år siden, sådan om, hvad skal jeg lave, og hvordan skal det lyde og sådan noget. Jeg kan ikke bare sådan skifte lyd eller whatever, ikke? Mm. Og han var sådan, jamen, du skal jo bare se det sådan her. For 2 år siden, der havde du det som for 2 år siden, og så lavede du det. Mm. Men i dag der er det 2 år efter. Nu har du det på den her måde, så laver du det her. Altså, det var så simpelt for mig. At man bare skulle antage, jamen jeg har det anderledes. Mm-hmm. Jeg er ikke den samme person. Mm-hmm. Så selvfølgelig laver jeg noget andet. Det skal jeg da have lov til. Ikke? Mm-hmm. Og så bare gå fri fra folks forventninger. Og så bare gå tilbage til at nyde ting, jeg selv godt kan lide. Mm-hmm. Så hvis jeg selv vil lytte til det, ikke? Så kan jeg godt lide det. Klar. Men nu er vi her, og hvordan vil du så se for eksempel Elok og August? Når man bliver ældre, begynder man at separere tingene lidt, fordi så kan det være, der kommer kæreste ind i billedet, og det kan være, der kommer alle mulige ting ind i billedet, hvor man sådan lidt, okay, dengang, da jeg var sådan her, da jeg var helt rowdy og alt det, det kan jeg jo ikke tage med videre. Nej, nej. Men så samtidig, så skulle du heller ikke tage den flinke August kæresten med på en scene, jo. Nej, nej, fordi præcis. Fordi så vil folk ikke købe, jo. Nej, men det, altså, jeg tror, det er noget, jeg har tænkt meget over, specielt det der med, at jeg også har været DJ så mange år, og rejser med at spille på den måde, hvor det er fester. Altså det er aftenkoncerter, natkoncerter og fester, ikke? Og det føler jeg på en måde, hvis vi nu starter med Elok, at jeg har fundet en god måde ligesom at kunne gøre det til en legeplads for, jamen både det er lidt mere stilfærdigt, men det er stadig elektronisk. Mm. Det har stadigvæk rødder i det, Elok altid har været. Det kan også godt være fest, det kan være house. Du ved, jeg tror folk godt ved, at når du ser Elok spille, så er det på en eller anden måde en fest. Mm. Hvordan det lyder, det er folk ikke helt sikre på. Og så med August,
det er mere bare den her sådan stilfærdige nørd, tror jeg. Mm. Der sådan godt kan lide at spille spil og du ved, tegne. Jeg har begyndt at lave mere og mere filmmusik og musik til tv-serier. Ja, det er sjovt, det er rimelig mange producer, der er begyndt. Er det det der publishing deals, der rykker, eller hvad? Jamen, jeg tror bare at få en fod indenfor og lære det erhverv, og så bare finde ud af, okay, wow, det er en værktøjskasse, jeg kan bruge nu, som er fantastisk. Men er det ikke også fordi, det måske åbner op for nogle helt andre følelser i forhold til ens kunde? Jo, jo. Det der med, når man skal til at blive udfordret og bevise. Nogle gange så er det det der med, at man har sådan en indre kamp med bevis over for sig selv. Mm. Og mange gange tror folk, det handler om, at man skal bevise over for andre. Mm. Men hvis du kan bevise over for dig selv først, så føles den meget vildere end det her med at bevise over for andre. Jamen det er det. Ja. Jeg selv ved, okay, det her det kan jeg nu. Ikke? Mm. Det er også en anden konstellation, man arbejder sammen. Det er ikke kun dig selv. Mm-hmm. Det er ikke en sang til dig selv. Nej. Det er ikke en Spotify playlist, du skal ramme. Du skal arbejde sammen med 100 mennesker. Ja. Og vi skal alle sammen klikke og aflevere til tiden og sådan noget. Ikke? Og så det der med sådan noget, du ved, strygeorkester og sådan noget, det begynder jeg nu at bruge august. Ja. Fordi der er en grænse for, ja, hvad ILOC kan strække sig over. Så nu er jeg begyndt at dele ILOC op i nogle ting. Mm. Og der er august for eksempel, det bruger jeg nu, mit rigtige navn, til nogle orkesterting og stryger ting til musik, okay, til serier og sådan noget. Ikke? Så det er blevet sådan lidt mere sådan official. Official, ja, ja. Han bliver ældre, ham der. Ja, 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 bruger det rigtige men, navn, ikke? Så det, ILOC bliver til en legekasse. Mm. August, det er bare. Man må aldrig stoppe med at lege. Jeg tror også nogle gange, så er der nogen, der siger til mig sådan, du er helt væk og sådan noget. Du er totalt useriøs, du er damp, du er dit, du er dat. Og hvordan kan du rende rundt og opføre dig sådan der, når du, lad os bare tage vores futsalhold for eksempel. Jeg ejer et futsalhold, ikke? Og det er sådan lidt, jamen jeg tror for mig, der handler det om sådan, jeg er 33 nu, ikke? Og folk har altid kendt mig som sådan en rigtig skør tos. De har ikke rigtig kunne putte mig i boks og sådan noget. Men jeg har fundet ud af sådan lidt, at hvis jeg mister det der barnlige, du ved, energi og det her med at være en tos og sådan noget, men så mister jeg egentlig bare at leve. Mm. På en eller anden måde. 100. Altså sådan, altså det har det jeg da rigtig sådan. Jeg har tit et problem, det der med folk, der føler, at når du når en vis alder, så er der noget, du ikke kan mere. Ja. Du ved, du kan ikke, du ved, sidde og spille Mario Kart i en alder af, du ved, midt 30'erne eller et eller andet, og sådan, hvor er sådan, det at have det sjovt, og det at nyde et eller andet, ikke? Altså, det er sgu, hvad fanden, hvis du giver afkald på det, hvorfor fanden går du så ud af døren, du ved, hver dag, ikke? Ja, ja, men kæmpe, kæmpe. Jeg plejer at sige, hvor man lever, det er, når nogle forskellige ting mødes, det er, når tiden står stille, man ikke tænker over, hvad klokken er. Det er, når man føler sig som et barn igen, den der børnefølelse. Det får jeg for eksempel nogle gange, hvis jeg får leveret fra fodboldstøvler, for eksempel. Eller paddlebat. Du skal kigge på så et eller andet, og sådan, jeg har totalt glæder dig til at bruge det. Og sådan, jeg har totalt travlt, men jeg sidder med det der bat i en time, og så står jeg der i stuen og slår med det, og sådan, og får at vide, at jeg er du et barn, eller hvad laver du? Hvorfor står du, går du rundt i din stue og slår i luften, uden nogen bold og sådan noget? Jamen, du forstår det ikke, den der følelse. Skal mærke. Hvis jeg mister den der, ikke? Ja. Og det der med tiden så stille, og børnefølelse, og være nu ud af alt det der. Hvis jeg mister det der, så er det sådan en, det der for mig, det er det vigtigste i livet. Og jo mere du kan kreere de her momenter, som er ægte, som ikke kommer igennem stoffer, eller alkohol, eller whatever, eller alt muligt, der bliver forstyrket af det. Jo mere du kan kreere et fundament for, at du kan have det sådan, jo gladere bliver du, og jo mere, mindre travlt har du med alle mulige random ting. Man har generelt for travlt, vil jeg sige. Jo, jo. Specielt i vores del af verden. Ja, er du syg. Og jeg tror fandme, der er mange, der kunne have godt af det der med at bare tage et skridt tilbage, og så bare lære det der. Prøv bare lige at bruge 2 timer på at lave præcis, hvad du har lyst til hver dag. Ja, præcis. Det er derfor, jeg rejser meget til Spanien. Ja. Men også fordi, der er blevet paddle også. Ja, det er begge ting, ikke? Men både den ene eller den anden. Man skal fandme nyde det, ikke? 100%. Nå, Markus, lad os tage lidt tilbage. Mm. Alle, der kender dig og godt kender, ved jo godt, at du har sådan en ret musikalsk familie, jo. Mm. Du er jo søn af en meget kendt dansk sangerinde, og din far er også en guitarist. Svensk. Mm-hmm. Jeg hørte, du lige tog den før, da han ringede over, så var jeg sådan, hvad er det for et sprog, du taler? Fordi jeg forstår jo ikke et ord svensk. Det er jo sjovt, jeg forstår meget bedre norsk og sådan noget. Jamen, men jeg har fundet ud af, det der med, folk siger svensk og norsk, og det er det samme. Det er det ikke.
Det kan jeg som svensker fortælle dig. Den vil vi ikke have på os, den der. Nej, men det er det bare ikke. Og når de begynder, du ved, jeg bliver svært at spille paddle, ikke? Og så begynder at snakke svensk, så jeg, bro, English please. No Swedish, du vil bare snakke engelsk til mig, fordi jeg forstår ikke, hvad du siger. Ja. Nå, men i hvert fald, har du siddet sådan og tænkt over nogle gange med alderen? Fordi jeg føler lidt, når man er yngre, så er retningen og tempoet bare fucking hurtigt. Der er en vej, det tempo er 150 timer, ikke? Triple vej, man ikke sige 300 i timen. 300 timer, 180, 150. 150, den er stille og rolig. Den er lidt stille og rolig. Vi kører den op på 300, ja. Ikke? Nej, men det her med, jeg føler, at der tænker man ikke så meget, reflekterer ikke så meget. Så når man bliver ældre, begynder man at have bedre samtaler med sine forældre, og kommer lidt dybere ind og ser, okay, den stædighed far man har, den har jeg også. Okay, det her, det kommer fra det der, det der, det kommer fra det der, ikke? Har du nogensinde siddet og tænkt sådan lidt, okay, i forhold til din musik og dig, sådan med forældrene, hvad de har lavet, og hvad du nu laver og sådan noget. Hvilke paralleller du kan drage igennem det? Det ja, 100. Mm. Det har jeg. Og specielt det der, jeg tror, du siger også med, at man har samtaler med sine forældre, der ved noget andet. Ja. End at man bare vil fortælle dem, hvor man har lyst til at tage hen. Og at jeg begynder at have et meget mere sådan symbiotisk forhold med mine forældre i musik også. Mm. Jeg hjælper min mor med du ved, ting hun har problemer med, og jeg kan fortælle hende når jeg begynder at få, du ved, man har ikke så mange kriser når man er ung. Fordi der kører det bare. Og du når ikke at se dig for, og du rejser op når du falder, ikke? Ja, ja, ja. Men det er rigtigt. Men du ved, når man blev lidt ældre, og jeg tror da jeg var sådan noget 26-27, der begyndte jeg at få sådan en, du ved, kreativ sådan åbenbaring om, at jeg skal leve af det her. Det er ikke bare, altså du ved, man får flere forpligtelser, der er dyre ting, husleje, whatever, ikke? Man begynder at forstå sådan, min hjerne, og det der kommer ud af den, det skal blive til penge og et ansvar, ikke? Og der begyndte jeg at få nogle kriser, kunne jeg mærke, hvor jeg havde det sådan ret svært ved at finde ud af, hvad jeg skulle lave, og tænke på et tidspunkt sådan, måske skal jeg bare ikke lave musik. Okay. Det er noget, jeg nåede at tænke det, ikke? Hvorfor? Jeg synes bare, jeg var et dårligt sted, og jeg kunne ikke altså lide... Altså sådan rent kreativsmæssigt, midtvejskrise, musikmæssigt, eller... Det hele, tror jeg. Okay. Jeg følte, jeg var et dårligt sted med min egen musik. Jeg var et dårligt sted med, hvor det blev udgivet. Ja. Jeg havde ikke god kontakt til, sådan, hvad jeg havde lyst til at lave, og jeg havde bare ondt i maven. Kan du... Undskyld, jeg afbryder dig, fordi føler du godt, at du kan lave noget musik, som du fucking glad for, at du føler, og men det ikke performer overhovedet, men du stadig står stærkt tilbage og siger, nej, fuck det der, hvad andre synes, og alt det her, jeg har puttet ud for mig. Fordi jeg har lagt mærke til, at det er blevet meget en konkurrencesport. For eksempel, hvis du tager rap, hvor jeg kommer fra, og du også kommer fra, så er det sådan et, i gamle dage, der var det sådan her med, at okay, der var det vigtigste, hvem der var bedst rapper. Nu bliver konkurrencen set som, okay, hvem er det, der er mest nummer et? Men det er jo sjældent, at det, der ligger nummer et i min verden, er det bedste. Ja, men faktisk sjældent. Det lige præcis det, skete omkring min krise der, eller hvad vi kalder den. Ja, forstår du spørgsmålet? 100. Ja. Fordi på det tidspunkt, der var det meget med sådan, at det skulle elektronisk musik, og jeg følte ligesom, at jeg skulle være på et niveau. Og jeg følte ikke, jeg var der. Jeg følte, der var andre i min jævnaldrende, der var meget længere. Og jeg følte ikke, at for eksempel, at de seneste ting, jeg havde udgivet, at det performede særlig godt. Ikke? Mm-hmm. Men problemet var, og det er noget, som jeg tror, at jeg vil foreslå mange også at tænke over, det var, at det musik, jeg lavede, der havde jeg ikke helt hjertet med. Jeg tænkte mere på, at det skulle lyde som noget, der kunne performe. Og det vil så sige, følelsen af at have lavet noget, som du ikke har hjertet med i, og som heller ikke performer, det gør, at det bliver ligegyldigt. Mm-hmm. Det er lige meget. Det findes ikke mere. Mm. Det eksisterer ikke. Der er så mange tracks, der kommer ud med det her udgangspunkt, der bare forsvinder. Mm. Så i stedet for, efter det var en tur til Japan og en lang mail til min manager og sådan noget, ja, det læste jeg godt lidt om. Ja, så kommer jeg hjem. Det er en 7-siders mail. Fuldstændig, det var bare ventilation. Den vil jeg gerne læse. Jamen, må du ikke sende den til mig en dag? Jeg kan godt sende den til dig. Det er sådan en lille, jeg mener det oprigtigt. Et lille essay. Jeg tror, det er sådan
Den er, du skal jo smide den ud til folk, jo. Jamen, det, jeg tror lige, jeg laver sådan en redacted... Men på en flot en. Ja, ja. Du, jeg mener dig, fordi du vil vinde rigtig meget respekt, og du vil faktisk være med til at inspirere mange unge mennesker i det kreative. Alle vil jo være noget kreativt i dag. Ja, det er jo det, der er så sygt. Indtil at du er tvunget til at være kreativ. Indtil det, du, ja, okay. Det, men det er mere det der med, at alle vil være et eller andet sejt nu. Det er derfor, tjenerne og sådan noget i Danmark er fucking dårlige. Ja, ja. Fordi de er på arbejde. Men de tænker, at jeg skal ikke være på arbejde som tjener, fordi jeg burde egentlig være rapstjerne eller være skuespiller. Så det er åbenbart federe. Så de render rundt og giver dårlig service, fordi de er helt indbrændte. Ja. Hvis de nu bare stod der og var sådan, okay, jeg tjener, jeg gør mit bedste, du ved, jeg hygger mig, jeg har det sjovt. Og så ved siden af begå prøve på alt det her. Sorry, jamen, bare, jeg er rigtig irriteret på serviceniveau i dansk restaurant. Jamen, jeg forstår det. Jeg har fundet ud af, hvorfor de er sådan. Jamen det er det, de vil bare være rapper. De vil bare være alt andet end det, de står i lige nu. Nej, sorry. Men, nej, men altså, det der med, at så kommer jeg hjem og, og har sådan en... Jeg tror, jeg var her, jeg tog bussen herude på vej til studiet eller et eller andet, og så pludselig så kommer der bare sådan en fuldstændig sådan omvendt tanke omkring... Jeg hørte nogle gamle demoer, jeg havde lavet, som jeg bare havde smidt væk, fordi jeg ikke havde tænkt mig over det. Men det var altid dem, jeg hørte mest. Mm-hmm. Og den måde, de lød på, var noget, jeg ikke rigtig lavede på daværende tidspunkt. Det var mere sådan underligt og frit og måske lidt house-agtigt. På daværende tidspunkt, der var det meget future-based trap. Det her meget sådan noget Chainsmokers-agtige musik, ikke? Som jeg troede, jeg skulle lave. Fordi at jeg var vokset ind i den genre. Jeg var med til at være nogle af de første til ligesom at lave det her. Mm. Så jeg troede, at det var noget, jeg skulle sådan stå på ryggen af, eller hvad man siger, ikke? Men så hørte jeg de der gamle demoer, som var dem, jeg lyttede mere til. Og så fandt jeg ud af, Jeg skal lave det, jeg selv godt kan lide. Mm. Fordi hvis jeg så udgiver det her, jeg kunne bare mærke det i min mave, når jeg udgiver det her, så er jeg faktisk ligeglad med, hvordan det performer. For jeg er bare glad for, at det er noget, jeg godt kan lide. Og det blev til Love City, som er sådan en EP, jeg udgav i 2019. Ja, om Københavns som byliv, ikke? Det blev bare sådan en... Det hele skete. Kreativiteten, i stedet for at jagte nummer et, så... lod jeg bare tingene flyde, og så fandt jeg ud af, at jeg kan godt lide at fortælle historier, og det har jeg aldrig gjort før, og så blev jeg helt sådan, hvorfor har jeg gjort det her før, ikke? Mm. Og så det der med at bare acceptere sådan, jeg er mere stolt af den plade, end jeg er noget andet, der måske har streamet mere end det, ikke? Mm-hmm. For de der tal der, det skal man passe på med. Man skal virkelig følge. Det kan dræbe. Jeg kan huske, da jeg startede podcasten, så var jeg hele tiden spurgt, jeg altid, hvordan er det her gået? Hvordan er det her gået? Og så var jeg sådan lidt, hvorfor går jeg så meget op i det? Mm. Fordi jeg ved, nogle af de ting, jeg har lavet, som ikke er gået særlig godt talmæssigt, er nogle af de interviews, jeg har lavet, som har rørt flest mennesker og været med til. Altså, så var sådan lidt, jeg ændrede succeskriteriet for, hvad der egentlig var succes. Mm. Så var jeg sådan lidt, okay, det succeskriteriet for mig i en podcast for eksempel, det er, at hvis jeg har lavet noget, som kan være med til at rykke et andet menneske et andet sted hen, jeg får jo totalt lange beskeder fra min podcast, efter jeg har lavet den. Ikke? Jeg har lavet alle mulige andre ting, som var rigtig gode, synes jeg selv. Men jeg har aldrig lavet noget som podcasten, hvor at jeg har fået så mange lange beskeder fra folk om og det der. Og det, der er ændret succeskriteriet til det, og jeg ikke så mig selv i konkurrence med nogen, så blev alt bare bedre i livet. Det enig. Ja. Altså for mig at se, alt for mig er gået bedre siden da. Mm. Og det har altså også noget at gøre med det der med integritet, tror jeg. At finde tilbage til, hvad der virkelig er. Elok eller August. Ja, ja, ja. Fordi ligesom dig, altså jeg tror, nogle tracks, jeg har lavet, hvor de har streamet, du ved, 7-8 mil eller et eller andet, har jeg ikke fået en eneste besked på. De ligger bare og florerer i sådan nogle underlige gamer-playlist eller et eller andet. Mm-hmm. Men Love City for eksempel, som ikke streamer lige så meget, den får jeg bare beskeder på, hvor folk siger, det er den fedeste plade, jeg har hørt, eller det her nummer, det er mit yndlingsnummer, eller du ved... Det her blev gift til, eller... Ja, du ved, det her, det har rørt mig, ikke? Ja. Og det er netop det sådan, okay, den følelse, den slår det der mærkelige tanke om at streame meget, eller fordi der er ikke så mange penge i streaming alligevel, så det der med at kunne få noget ud af det på den måde, det skaber også flere muligheder, ikke? Fordi når den rigtige person hører noget, som de kan mærke, der er noget godt i det her. De er fucking ligeglade, om det har streamet 10 mil eller 100. Ja, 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 ja. Så er de 100%. Sådan, vi vil have det her. Og det har skabt flere muligheder for mig. Jeg har fået flere jobs. Altså, det har bare skabt sådan en udgrening. Ja. Fordi
at de rigtige mennesker, de fandt frem til det, og jeg tror altid, at hvis du gør ting med hjertet, og du gør det med tålmodighed, og du tager dig sammen, så skal det nok finde sin vej. Ja, ja, et godt produkt vil altid finde vej til det rigtige, de rigtige hænder. Det kan være, at det tager 15 år. Ja. Men det skal nok gøre det, ikke? Så det er det også der lidt, med... vi har lavet podcast i 2 år, ikke? Altså rejsen. Og sådan lidt. Der er rigtig mange nu, der begynder først at lytte til den nu. Ja, ja. Det var, hvor jeg sådan, okay, sygt nok. Som du selv siger, at hvis man bare gør sine ting og gør det original og gør, gør det til sit eget, så skal det nok komme på et eller andet tidspunkt. Jeg tror, det er meget vigtigt lærepenge for alle de mennesker, der måske lytter med, at der er jo rigtig mange, der vil lave noget i et kreativt fag. Mm. Og den her ting, vi snakker om nu, den gælder for alt. Mm, det gør den. Altså, det er ikke bare kun for musik. Eller kreativitet eller er i alle erhverv, ikke? Altså, om du er leder, eller om du er... Det er sjovt, du siger det der med Love City og København, ikke? Nu kommer jeg lige på et sidespor, men jeg bliver nødt til at spørge dig om det, for det er faktisk en ting, jeg har tænkt rigtig meget over, ikke? Bare generelt i mit eget liv. Jeg synes jo personligt, og det kan godt være, det lyder negativt, at Københavns byliv er et af de mest usikre at være færdig i. Det har det følelsen for mig altid været. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har set underlige ting, og oplevet underlige ting, eller været whatever eller andet, men... Når jeg for eksempel er alle mulige andre steder, så føler jeg meget mere tryg. Men jeg synes, det er ret interessant, at du kan se bylivet på den her måde. Jeg skal ikke komme og sige, at jeg ser bylivet kun som negativt. Det er ikke det, jeg siger. Mm. Jeg siger bare, at for mig Københavns byliv faktisk, noget af det er sådan forbundet med utryghed. Men det tror jeg, det jeg er enig med dig. Og selvfølgelig har jeg også, jeg tager selv meget i byen. Jeg har haft de fedeste aftener, det er sjovt, jeg elsker at tage ud. Men jeg tager altid ud det samme sted. Ja. Sjovt nok. Men det gør jeg nemlig også. Ikke, du ved, og det er sådan lidt, okay, fuck, hvorfor og hvorfor ikke, og man sidder og tænker nogle gange over det, og det kan være mange grunde, men hvad var aspektet i det, hvordan fik du den der kærlighedsting op at stå omkring det? Og... Jamen altså, jeg tror, der er flere ting i det, og det ene er jo for eksempel, at det handler også om, hvor i byen man færdes. Hvor jeg tror, at de er steder... Er i hvert fald ikke så god klokken 5 om morgenen ved 7-Eleven med Max Burger. Det er det, jeg mener, ikke? Det er jo... Det er jo måske faktisk... Europas farligste sted på det tidspunkt, ikke? Det er det. Men det for, altså, jeg kan ikke lide at gå i byen. Og det er derfor, det bliver sådan lidt paradoksalt. Præcis. Jeg kan godt lide at spille. Men jeg har heldigvis nået til et sted nu, hvor jeg vælger selv, hvornår og hvor jeg vil spille. Og det gør bare, at jeg kan spille de steder, jeg godt kan lide at være, ikke? Og det er nogle steder, hvor jeg tror, at der er en større respekt for, du ved, der er nogle holdningsregler for, hvordan du opfører dig, for eksempel på bakken. Du ved, der er meget, meget fast politik om racisme, sexisme, alt det der, ikke? Og det bliver jo langsomt bare håndhævet af folk. Så det for mig, der kan jeg godt lide at være, ikke? Og det er så også det eneste sted, jeg hader at være i byen. Det er for høj musik. og man kan ikke høre, hvad hinanden siger. Jeg kan lide at være på bar og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Og så nogle meget få steder. Men det der med sådan Love City-aspektet var også lige så meget bare den generelle sådan stemning, der er, når du tager hjem fra en... Du har måske været til sådan en udendørs sommerfest ude på Refsaløen, ikke? Du cykler hjem, og fuglene kvidrer, og du har det bare sådan... Men det er fucking nice også. Du har det så nice. Ja. Altså, du kan ikke forklare det her til nogen. Du vil ikke kunne det vil ikke give mening for dig dagen efter, og så sidde og så ringe til din mor og sige, jeg havde den bedste cykeltur hjem. Men København en sen sommeraften, den slår rigtig mange ting. Det gør den. Altså, det kan jeg godt være med på. Ærlig snak. Men det er det jo. Med alderen, og så sommerhus også. Men det er det. Ja, sådan en sommerhustur, hvor man bare timerne går, og du har bål og sådan noget. Men jeg tror, at den er generelt, der var sådan en vibration omkring byen, jeg godt kunne lide, og at jeg fandt ud af, at det for mig var også, at Love City var det der med, jeg har været meget i Los Angeles, og følte, at det var ligesom min base. Okay. Fordi mit musik, det var ligesom størst der, og jeg begyndte at kende rigtig mange af de der elektroniske musikere derovre. Så der følte jeg sådan, det er det, jeg skal være. Det fandt jeg så hurtigt ud af. Jeg hader at være i Los Angeles. Er det ikke fucking fake? Det er fucking nederen. Jeg har været der, og jeg troede, det var der, jeg skulle bo jo, på grund af, at jeg godt kunne lide LA rap. Jeg kunne lide Dom Kennedy, Lipsy, alle de der. Og så kom jeg derover, og så var jeg sådan et, wow, shit fake. Det er nemlig forfærdeligt, specielt som dansker. Altså, ja, fordi vi kommer fra noget helt andet. Vi kan godt lide at snakke, for eksempel. Og vi kan godt lide, at der er flere lag. De tør ikke åbne op for den mindste pose. Og så prøv at forestille dig at være serb. Jamen altså. Altså, vi er jo
Hudærlig. Danskerne skal lige have en øl, jo. Ja, vi skal lige have en bajer. Ja, men det er de også dårlige til LA. Ja, okay. For jeg er sådan der, jeg går ned på klokken, nu skal vi have bajer. Ja. Og de er sådan der, what? Og sådan, det er et mærkeligt sted. Jeg kunne bare mærke mere og mere, og så kiggede jeg bare op for mig på, at jeg voksede op i København. Ja. Hele mit liv har jeg været i byen her, og DJ'et, og haft klubber, fester. Mm. Så det er det, jeg er. Lad mig embrace det. Ja, det er det, der er inde i mig, jo. Ja, ja, ja. Det er det, der skal ud. Ja. Det der LA, det er ikke det, der er inde i mig. Det er også heller ikke fedt at være på top alene. Nej. Med mennesker, man ikke har noget til fælles med over flere år. Nej. Det kan jeg huske, for eksempel, da vi var lavet sat af, for eksempel, så var vi på hotel, og vi havde lige vundet en tv-pris. Og hvis jeg havde lavet det program alene uden Flam, så ville det slet ikke have den samme følelse i forhold til det her med at fejre. Nej, nej. Den er sygt vigtig. Det er vigtigt at have sin, du ved, nære med sig. Mm-hmm. I op og nedgang. I sin rejse, præcis. Det, man skal passe på med at bare tro, at man kan alene gå hele vejen. Det er meget rigtigt. For det bliver ensomt. Det gør det. Det er jo også, hvis du ser et billede, hvis du er på toppen, så er du alene på toppen, kan man sige. Ikke? Dave, han siger det for sygt, hvor jeg tror også, jeg har skrevet det på min Insta, sådan her, ligesom på en eller anden måde. Fuck, hvad han sagde. Han siger noget ret sygt på hans nye album. Han siger sådan lidt. Når han har det dårligst, når han har det bedst, fordi han tænker hele tiden over alle dem, der ikke kunne være med i det der liv, han har bygget. Mm. Og så siger han så, at det er kun mig, der kan føle det her bullshit. Mm. Den der linje, wow, altså den ramte mig for sindssygt, fordi det er sådan der, det er jo heftig ægte her. Mm. 100%. Jeg glæder mig, by the way, til hans koncert. Jeg er med til at præsentere den. Det tænkte jeg nok. Ja, ja, selvfølgelig. Det var 2016, bookede han først. Det var hans første show ud af UK. Han er fandme en fed artist. Ja. August, vi snakkede lidt om det her med familie, som også er meget musikalsk. Sådan hvordan har sådan den musik præget barndom? Var der i hvert fald et hjem? Var der bare musik hele tiden over det hele? Lige med hvor du var der bare musik? Altså, bogstaveligt talt. Ja. Der blev spillet musik. Der blev hørt musik. Jeg faldt i søvn til musik. Og det andet, en stor del af det er jo også, at jeg var med på turnéer. Okay. Hele mit liv i min barndom har jeg været med i turbusser som lille. Jeg var med i studier. Hvor gammel var du første gang, du bare blev kastet med? Jeg var vel 2 måneder, tænker jeg. Altså, det har været, du ved, op i Sverige med min far. Han er også producer og laver strygearrangementer og var med i studiet. Og du ved, ja, så prøv at høre. Jeg har hilst på Backstreet Boys og Britney, Westlife i en alder af 6 måneder. Eller sådan noget, ikke? Ja, ja. Men du ved, så jeg har altid bare ligget og rodet rundt på gulvet. Bare de vidste, hvem du blev, mand. Ja, ja, præcis. De burde lige give et kald, ikke? Det. Men ja, turbusser. Det der med, jeg tror også, jeg er ene barn. Og en anden del af det er, at... Er du selvisk? Jeg ved ikke, om jeg er selvisk. Jeg føler, jeg er meget... jeg føler, jeg er meget god til at se, hvad andre folk har brug for i energi. Wise. Mm. Og jeg kan ikke lide, hvis jeg kan mærke, der er nogen, der mangler noget. Der er mange indebærende, der er meget lack of empathy og selviskhed. Det synes jeg ikke. Mener du det? Ja, det synes jeg ikke. Jeg spørger dig bare, det kan godt være, du ikke er, men det er det, jeg har oplevet. Det vil jeg ikke kalde mig selv. Ja. For jeg tror næsten for meget. Det er også farligt at kalde sig selv det. Det er jo rigtig to store gode værdier at have, ikke? Men jeg tror, at jeg har næsten for meget den der pleaser-gen, du ved. Det dræber en. Ja, så det er jeg begyndt at lære at give afkald på, og nogle gange så nemlig tænke på mig selv og fokusere på, det handler om mig og mit eget liv, ikke? Og min energi, og for at jeg kan hjælpe andre, så skal jeg være 100. Klar. Jeg kan ikke hjælpe andre, hvis jeg er 30%. Nej, det er kæmpe facts. Men i forhold til det andet der. Ja, det der med at være enebarn og vokse op på den måde, jeg gjorde, der har jeg jo spenderet mere tid sammen med voksne end børn nærmest. Mm-hmm. Det føler jeg meget i min opvækst var gældende, at minder med mine forældres venner, bandmedlemmer, du ved, studiekammerater og sådan noget. Det har gjort, at sådan, jeg føler, at min opvækst har været meget præget af at være sammen med folk, der var ældre end mig selv altid. Og jeg tror, jeg modnede i sådan en meget tidlig alder. Og det kan jeg ret godt lide på en eller anden måde. Jeg tror, jeg ønsker det for mange, det der med at... Og når jeg taler selv til børn, så vil jeg gerne tale til dem som et voksent menneske. Som om at de selv er voksne, fordi jeg blev altid talt til bare som ligeværdig på en eller anden måde, ret hurtigt, ikke? Og så synes jeg bare var så fedt.
Altså det, når jeg ser folk, der taler ned til børn, eller gør dem dummere, end de er. Ja. Det tror jeg tænker mig over, når jeg selv skal have et barn, ikke? Jeg vil gerne tale til dem som en ligeværdig person, ikke? For de tænker nogle vilde ting. Det er fucking nice, det der. Det minder mig om en ven, jeg havde, var som hvor hans storebror altid var totalt cool over for os. Han lavede aldrig den der, jeg er de ældre. Nej. Du ved, når man kommer fra ghetto life, ikke, så er der de ældre og der de hierarki. Yngre. Du ved, ikke? Ja. Han var altid sådan der, og det kan jeg huske, det kunne jeg rigtig godt lide ham for. Sådan der, okay, du er nice, fordi du faktisk snakker til mig ligeværdigt. Det er fucking vigtigt, det er en fucking nice sagt, faktisk. Men også, se, der lærte jeg noget, som jeg vil videregive til mit eget liv. Ja, ja. Men jeg tror også, det du sagde tidligere med at beholde barndom, ikke? Ja. Fordi hvis nu vi siger, her er jeg, og her er min mor, så går du jo også ned. Så pludselig så gør vi det her, så bridging the gap. Ja. Men gør ham ligeværdig med dig, og så tager dig selv ned på det barnlige niveau, som alle besidder. Og så pludselig så har man grineren på. Min mor spillede Nintendo med mig, da jeg var lille. Ja. Og synes det var sjovt, vi pjekkede fra skole, så vi kunne gennemføre baner og sådan noget. Ja, ja, ja. Altså, det følte man, at man var... Får du også et helt andet forhold, jo. Man føler respekt, og man føler sig respekteret, ikke? Hvornår finder du egentlig ud af, at det må have været sygt tidligere, det er sådan, okay, der er noget med musik, det er bare det, jeg skal lave? Altså, det er sjovt, jeg er blevet spurgt om det mange gange. Er det sådan noget med, du ved... Okay, ikke huske det. Nej. Det er bare som om, at det har været sådan naturligt... Det var da du blev født, måske. Ja, altså, jeg har aldrig tænkt over... Kan du også første instrument, du fyrer op for? Der er jo... Nu kan man ikke se høre det i podcast, eller man kan se det på video på YouTube, men der er jo... shit herinde. Alt herinde. Ja, der er alt muligt mærkeligt, og fløjter, og guitar, xylofoner, jeg ved ikke hvad, men altså... Men det er genialt. Det viser for mig, at du er en rigtig kunstner. Altså, du er ikke bare en musiker, eller du ved sådan... For mig er der også forskel på... Det har jeg snakket mange om i en podcast om, men det der med, du kan være rapper, eller du kan være kunstner. Mm, 100. Ja, og have en vision, der er lidt større end bare lægge en bar, ikke? Ja, præcis. Ja. Men altså, jeg tror... Medmindre du lægger skøre bars. Ja, præcis. Rowdy, mærkelige bars. Ja. Jeg ved ikke, altså jeg har set video af mig selv, hvor jeg står og sidder og spiller mundharmonika. Ja. Men det kan jeg ikke bruge til så meget. Nej. Jeg tror, jeg begyndte til sådan noget sammenspil, samtidig med, at jeg gik til fodbold i en meget ung alder. Mm. Og fandt hurtigt ud af, at jeg synes, det var ret sjovt og spille lidt klaver, og så synes jeg, det var sjovt måske at spille bas, og så begyndte jeg at spille trommer, og den sad der ret hurtigt. Mm. Det var det, jeg synes var sjovt. Så du ved, mine forældre har altid været virkelig, altså det vil jeg sige, der har jeg været meget, meget heldig, at de har ligesom fanget mine interesser i musikken, og så selvfølgelig, fordi de selv er musikere, så muligheden for at give mig et instrument er større. Ja, klar. Så når jeg ville spille trommer, så kunne jeg ligesom få et trommesæt, og lege med at lege på, ikke? Og det fangede mig ret hurtigt. Så begyndte jeg, det var mit første sådan instrument. Har du nogensinde egentlig følt, det var godt sådan lidt underligt spørgsmål måske, men har du nogensinde følt, du har været i skyggen af dine forældres succes? Nej, altså, forstår du, altså det, 100... fordi din mor er jo kæmpe kendt her. Jeg har tænkt over det meget tidligere i mit musikerliv, eller hvad man siger. Det der med, at det ikke irriterende, at det skal være sådan, Svingers søn. Jamen jeg har valgt aktivt ikke at fortælle folk. Nej. Mit efternavn for eksempel. Okay. Jeg valgte også det der med et kunstnernavn. Der var et tidspunkt, da jeg var 16 eller sådan noget, så var der en eller anden, der skulle udgive en sang, jeg lavede, og så skulle jeg skifte navn, fordi han synes ikke, at jeg havde fundet på et eller andet åndssvagt navn. LQ eller sådan et eller andet. Mm. Så sagde han, du enten så synes jeg, du skal hedde Eloquent, eller så skal du hedde August Finger. Og der kan jeg bare huske sådan der, not gonna happen. Uh-huh. Fordi jeg vil ikke have den der, når han er søn og søs. Ja. Min mor var lidt ked af det, da jeg sagde det til hende første gang. Men jeg tror også, hun forstod, at det er fordi, at jeg vil have min egen vej. Du er dit eget, jo. Og ligesom Kasper Schmeichel og Peter Schmeichel. Det er det. Jeg vil lave min egen ting. Og jeg laver ikke det samme musik som hende, så det behøver sikkert gå samme vej. Og så mødes vi alligevel. Mm. Og så nu har jeg lavet nogle ting til hende og sådan noget. Ikke? Men, klart. Men nej, jeg tror selv, jeg har prøvet at trække mig væk fra det der. Mm. Og bare fokusere så meget. Det har bare naturligt sket så, ikke? Ja. Så du siger Elok-navnet. Det var lige ved at sige det. Det var godt top-tørt spørgsmål, som du sikkert har fået 300.000 gange. Den korte version. Vi tager den bare. Ja, men du ved, jeg havde jo også stillet spørgsmål, som er blevet stillet rigtig mange gange. Jamen det er sjovt, fordi jeg siger altid... Det er derfor, jeg bare siger den hurtige version. Men den er sådan her. Jeg begynder ligesom at lave lidt beats, tror jeg. Sådan lidt... elektroniske ting. Jeg tror måske en alder af 13 eller sådan noget. Mm.
14 på sådan noget GarageBand. Og GarageBand? Ja. Genialt. Og så, så vil jeg gerne hedde Electroquint. Fordi før det, der havde jeg rappet lidt. Jeg kunne godt lide at rappe. Okay. Så kaldte jeg mig for Eloquent. Fordi mm-hmm. jeg var meget god til engelsk i en meget tidlig alder. Tusind tak, Zelda og Nintendo 64. Men jeg var meget god til engelsk. Så jeg synes, det var lidt sejt at hedde Eloquent og kunne alle mulige sådan nogle fede ord. Du ved, når man er lille, man synes, det er sejt at kunne sådan nogle store ord. Ikke? Så begyndte jeg at lave beats, og så tænker jeg bare, Eloquent, Electroquent, det er genialt. Det gik så ikke så lang tid, så synes jeg, at det måske var lidt kikset. Mm-hmm. Og så ændrede jeg det så til det her EL-Q. LQ, ikke? Yeah. Jeg taggede også med alle graffiti, og jeg synes, det så federe ud. Og sådan. Det var meget tit for mig at skrive det, og grafisk, du ved, hvordan ser det ud og sådan noget. Det synes jeg så fedt ud. Så ham der, min der udgav, han sagde til mig, det kan du ikke hedde. Det er Eloquent. Tilbage til Eloquent, eller August Fenger. Så går jeg tilbage til Eloquent, for jeg nægtede August Fenger. Så er der en udgivelse, hvor jeg hedder Eloquent, kan jeg huske. Og så sidder jeg i... Hvad er din første udgivelse? Anden. Altså officiel udgivelse? Anden. Den første hedder LQ. Som ligger derude? Der er en vinyl, der hedder The Big Step, tror jeg. Hvor gammel er du der? 16 måske. Er det før? Det er før, chef, ikke? Ja, det der, jo. Meget før. Ja, okay. Men ja, så... Det er sjovt, alle de der greats, sorry at afbryde dig, men det er sådan, man finder virkelig ud af, sådan, at folk, der har virkelig er greats i dansk musik, jeg tror også bare generelt, har faktisk været i gang i længere tid, end man tror. Ja, der er meget... Bagved, ja, bagved det rigtige billede, som er det første fotografi, folk ser. Præcis. Men lige for at afslutte den der, så sidder jeg i Photoshop, tror jeg. Jeg skal lave et nyt profilbillede til MySpace. Du ved. Og så skriver jeg Eloquent ind, skriften er for stor, og det bliver bare til e-log. Og så ser jeg sådan der, det ser fedt ud, det der. Så kedelig var den, ikke? Forstår du? Ja, men det er jo sjovt, fordi du ved, de fleste navne kommer jo altid ved en tilfældighed. Ja, ja. Enten det eller overtænkning, og det bliver også kikset. Okay, men det er et rigtig godt navn. Altså, det er meget sjovt. Det ser bare godt ud på papir, det er sådan lidt, det kan man kan lave godt logo ud af det, og det ligger, det er internationalt. Alle kan udtale det. Selv min mor og far kan sikkert udtale det. De kan jo ikke udtale Ballerup på Skovlund. Altså, det går helt galt. Det går helt galt. Ja. Ilok, ja, det vil hun godt kunne sige. Ilok. Ja. Fast forward lidt. Barndom, musik, start, alle de her ting. Så begynder du lige pludselig at være helt flyvende med Chef Records, ikke? Der har været en masse der, som har været... Hvordan husker du den tid? Jeg husker det som kaotisk, fart på, og så bare det der med ikke at se sig for eller tilbage. Altså det gik bare... Der gik ikke en dag før, at jeg tror, mig og Nicolas havde en aftale om at ses, til at toget bare kørte. Altså det var jo ikke sådan en, hvor vi havde brugt 3 år sammen på... Vi havde bare mødtes til noget, jeg tror sådan noget forskellige raves på... Nede i Istedgade lå der sådan en lille bar, der hed Ritz, hvor der var helt sådan noget, plastikkopper og helt smadret, hvor Nicolas også tit var sådan noget. Der mødtes vi tit, og så spillede vi lidt CD'er sammen og sådan noget. Han spillede kun sådan noget Kid Kishore, og jeg spillede kun sådan noget Bejlefunker. Kid Kishore, kan jeg gå ud. Men på et eller andet tidspunkt, så finder vi ud af, at vi begge to bare elsker det der Dirty South. Han fortæller ligesom, at jeg har sådan et projekt i gang med Top Gun og sådan noget. Og du ved, det er vitterligt. Jeg tror, det går 3 uger, og så er vi ligesom ikke lavet penge demoen. Okay. Altså det gik så hurtigt alt det der. Fuck, jeg kan huske det. Jeg hørte jo den der sang. Jeg ved ikke hvem der var der gav mig den, inden den kom ud. Det var dengang at man kunne leake, tænker du det? Ja. Jeg siger shit, til dig, jeg hørte den sang, ikke? Og så var jeg sådan der, den der sang, den bliver større end Kysse med Jamal. Jeg sagde det til alle. Jeg sagde, det der, det er et kæmpe hit. Folk forstod jo ikke det der I lavede jo. Nej. I starten. Det føler jeg. Ja. Det er sådan lidt, hvad er det for noget det her? Jeg var sådan der, det der shit, ikke? Det bliver kæmpe. Kom sådan fra siden. Det er også et stort hit. Jeg det var synes, en banger, det by the way, det var fucking fedt at se jer på det der øresavn. Ja, det var fucking grineren. Jeg stod jo der i VIP, helt glad, fuld hygge. Jeg var lige kommet tilbage, single efter 5 år. Drengene, helt lort, og jeg lige kommet tilbage på sådan der 5-6 ugers ferie, ikke? Altså og I bare, tog mig bare tilbage. Det er så der bare hele barndommen. I tog mig jo bare tilbage til det der med, da jeg var ung og frisk, og så jeg er stadig ung og frisk, men I tog mig tilbage til den der tid. Den der, hvor man bare
var pisse ligeglad med det hele. Det var også det. Det var en fed koncert. Det grinede. Og der var du også fucking nice, by the way. Den der måde, du kom, lægger den lige til folket, og man kunne se, at I har gjort noget ud af det, og du ved, altså, der spiste de BHC, det må jeg sgu sige. Nej, men det er bare, det kan jeg godt sige, men jeg kender jo alle dreje, men det, I kommer lidt markering. Til gengæld, så synes jeg, det er irriterende, de der samme artikler, der har været med Chili, og whatever, han var for fuld af de der. Prøv at, Chili var den varmeste til Øresavn, fordi han gik op på scenen og var sådan her, jeg gider ikke at have et kalkuleret show. Ja. Jeg kan ikke lide at performe, hvor graver det mig? Jeg er pisse stiv. Ja. Det der, ikke? Det er det, jeg allerbedst kunne lide ved Kit. Ja. Kit for mig var en af de bedste performer, fordi at du kunne tage til 5 forskellige koncerter, som alle sammen var bygget op omkring den samme koncert. De var aldrig ens. Men du fik 5 forskellige koncerter. Ja. Hvilket betyder for mig, at han kom op og faktisk gjorde det, lavede et show. Og jeg kan ikke lide, når artister bliver alt for dygtige og for kalkuleret til, at de går op. Og jeg har nogle gange så har jeg set en koncert i København og så i Aarhus. Og det er den samme koncert. Så begynder jeg at føle, at den er der ikke. Og det der er noget, det jeg godt kunne lide. Og der tog I mig lidt også tilbage til der, hvor at, og det der med Gilly også, hvor jeg havde det for sygt til det der øre sig. Altså jeg synes bare, det var genialt. Det var det også. Jeg synes virkelig, det var. Var det ikke også fedt for jer at lave sådan lidt en comeback-ting på en eller anden måde? Og i starten måtte det have været sådan lidt, vi er videre, og du ved, man er også sådan lidt, man gider ikke altid at snakke om sådan, du ved, man er et andet sted og sådan noget. Jeg tror, at altså, vi har jo faktisk snakket om den her chef 10-års jubilæum. Det har vi ligesom summet lidt over i nogle år. Fordi vi var sådan, okay, det er coming up. Skal vi lave noget? Skal vi ikke lave noget? Og det der med, at vi ender med at tage 2 uger i sådan et sindssygt lækkert sommerhuskompleks, hvor vi bare hygger. Ja. Laver nogle sange og sådan noget, men det der med at være sammen igen og bare drikke sig stiv og du ved, nøgenbade og tage sauna og sådan noget. Og så bare, okay, vi har et show, og den skal bare sidde der. Vi øver. Altså, det skal bare sidde der. Mm. Og så stå der, og så fungerer det. Mm. Altså, det der med sådan, okay, det er ikke bare, okay, vi gjorde det bare lige. Det var sådan, okay, det her, det var fucking bomben. Vi laver KB-hallen, vi laver SCC. Nu skal vi også spille næste den her sommer, ikke? Mm. Og det der med sådan, det fungerer. Det var sådan en varm følelse af, vi har det godt sammen. Vi har efter 10 år bare sådan kunne finde sammen i sådan en lille klump, og vi kan levere noget, som folk bare virkelig åbenbart har savnet. Det er at se os sammen. Mm. Og den der hygge og den der drengefølelse af, de der boys der, de har det for grineren, seriøst. Det var virkelig nice. Og det var ligesom det første show, det var det der Øresound, hvor vi testede formatet. Så det der med, det fungerer. Kæmpe scene, ild, CO2-kanoner, og det var fucking nice. Det var for grineren, man. Jeg havde sådan nice. Jeg kunne skyde med. Man kunne bedst huske introen. I kom og lagde fuld markering med, hvad er det hedder det der nu? Fuck, hvad er flov? Det der, hvor man har fået indspillet en, var det Ghostface Killer? Ja, vi havde Ghostface Killer. Hvad hedder en? Hvad hedder det? En cameo? Nej, det er det ikke en dubplate? Eller hvad er det nu, det hedder? Dubplate, det er nok meget rigtigt. Er det ikke det, det hedder? Jo, på en eller anden måde. Det er, hvor man i hvert fald får en kendt til ligesom det er meget at repræsentere dig. I den hele den der genre, som reggae hvad hedder han? Raske penge kommer fra alt det der. Ja, hvor du ligesom får en, og så putter. Der havde jo jeres den der. Ja, det var lidt en dubplate. Det var sådan der, okay, markering. Det var ikke, det var fucking fedt. Det var nice. Ja. Det var, i hvert fald for os, der ved, hvad Wu-Tang er. For alle de der på 20 i publikum. Du er jo kæmpe Wu-Tang-fan. Det er det, jeg mener. At du kan have det og stå på scenen og lægge den og sådan noget. Men det er jo også det, jeg mener med, at det vigtigste, du ved, for mig, for den der respekt for de her forskellige musikere. For jeg er en meget kritiker af musik, jo. Det var også derfor, folk godt kunne lide det, jeg lavede, jo. Du kunne ikke komme på DDS-bloggen, hvis du havde et eller andet whack shit. Og folk var helt sådan sure på mig, jo. Konstant. Var sådan et, bro, du poster det der, men du poster ikke det der. Prøv at forestille dig, ikke også, hvor mange der var sure over, jeg postede, du har ikke lavet penge, ikke lavet damer, og ikke et eller andet seriøst rapnummer. Ja. Fordi jeg synes, det er det seriøse rapnummer, de kom med at sende til mig i min indbakke, var pivring. Det var sådan, bro, du whack, sådan der. Men okay, hvorfor har jeg ikke lavet penge? Fordi det er ægte. Ja. Du ved, kan du altså sådan et, det er mine ører, det er mig, der bestemmer. Det var sjovt, men det var også det, der gjorde sådan, at ligesom folk fik respekten det skabte på længere set et hype og sådan noget. Ja, det er sådan et jordskæld, der skete der. Og ikke? Det er derfor, jeg skulle lige til at gå helt af sygt sted her nu. Name dropper. Ja, jeg skulle til at, nej, men der var nogle medier, som virker som PR-bureauer for nogle bestemte kunstnere for tiden. Så snakker vi ikke mere om det. Lad os bare sige det sådan. Så snakker vi ikke mere om det.
Hvad hedder det? Når man oplever en masse succes, og man lige pludselig, det kører bare rundt, og altså det er jo for sygt, det der, den raketfart, det går med i den periode, ikke? Så skal man også på et eller andet tidspunkt, som der så også sker for jer, så skal I ligesom gå jeres egen vej. Kid, du er Top Gun, laver sit eget, E-Log går sin egen vej, dit og dat. Altså, der skete jo et opbrud på et tidspunkt, hvor at, jeg tror også for eksempel, Nicolas var den første sådan, han var den første sådan præmie-pony. Ham skubbede vi ligesom i start. Det var ham, der ligesom bang, slog døren ind. Ikke? Og det er aldrig sjovt at stå bag i og være sådan... Det, og så Christ, ja, findes også. Jamen det der, og klumpen var sådan måske lidt næste med Faxe Kondi og sådan noget. Og så du ved, så Top Gun... Det har jeg slet ikke nævnt. Det er for sygt, jeg ikke nævner ham overhovedet. Han er jo også lavet altså nogle varme ting. Men det er det der med, at man griner jo bare ud. Ikke? Jeg ved det. Og så Top Gun, jeg tror for ham at se... Han stod også bag meget, ligesom mig, altså producer-wise, men han var også meget, du ved, med du ved, at skrive sange og lave sange. Og har været, du ved, han er så dygtig til at skrive sange, egentlig. Det er sjovt, du begynder at snakke om musik, så du begynder studiet over i den anden side, bare gå i gang. Jamen, der er altid et eller andet. Det er bare til folk, hvis de kan høre lige pludselig i baggrunden, så er det, fordi vi også sidder i studiet. Der er liv i. Ja. Men, og så var det ham, der ligesom skulle have den, på en eller anden måde. Så var det hans tur til ligesom at lave sin egen ting, ikke? Og det gik jo også sygt godt. Og jeg tror, for dem at se, der er det sværere for dem med egoer at være i det samme felt, tror jeg, når man laver de samme ting og skulle tænke på sig selv og sådan noget. Det var meget nemmere for mig, fordi jeg tænkte bare, okay, nu tror jeg lige, jeg skal fokusere lidt på E-Log, men det, jeg skal på Europatur, altså sådan... Det er væk fra Danmark, og så for personligt for mig, der var det nemmere for mig ligesom at bare, du ved, gå min egen vej. Jeg tror, det har været sværere for de andre og ligesom at tænke på de andre. Hvordan tænker man på hinanden og sådan noget, ikke? Men det var også meget sjovt, fordi så har der været sådan lidt, du ved, sådan nogle spændinger hele tiden. Det er naturligt, jo. Det er det jo. Det er meget naturligt, især altså især for mænd og manddom og du ved, alle de her forskellige stolthed er, du ved, alt det her konkurrencegen og alt det her, og du ved, jeg synes bare nogle gange, at det kunne være rart at høre nogle gange mennesker åbne lidt mere op omkring sådan nogle der ting, og ikke at gøre det til sådan et tabu som et nederlag eller eller andet, for det er jo top normalt. Det er det. Alle tanker. Ja, og alle kommer til at være i usikre og tidspunkter i deres liv, hvor det måske ikke går så godt, som de tror for dem selv, og det munder ud i negative handlingsmønstre omkring nogle ting, og det kan være på mange forskellige måder, men i stedet for sådan, at vi basher folk omkring det, så er det sådan lidt mere, måske federe at prøve at være sådan lidt, okay, lad os prøve at forstå, hvorfor folk egentlig er sådan her. 100, det tror jeg noget, jeg lærer mere og mere, jo ældre jeg bliver. Ja. Det der med at se mere nuanceret på folk. Og selvom at de gør én ting, du ikke kan lide, det går ikke, at du bare afskriver dem fuldstændig, nej, for nej, det, nej. Du ved, altså det er sådan, der er et menneske bagved med et helt liv og oplevelser, ja. Og det er du nødt til at respektere også, ikke? Ja, det, altså jeg havde det sådan, jeg har altid syntes, Zlatan er fucking nice, ikke? Og så udtaler han så en kommentar, sådan, hvor han siger, ja, jeg synes bare, LeBron skulle tage stille, eller hvad man begynder at snakke om politik, ikke? Ja. Og så er jeg sådan, at du er helt væk, Zlatan. Hvis der er nogen, der skal snakke om politik, så er det fucking atleter. Ja. Du ved. De skal en kæmpe stemme. Og de snakker aldrig om noget. Nej. Og, du, og sådan, der fik jeg den der. Men så igen, som du siger, skal jeg så synes, Zlatan er nederen for life? Jamen, det kan du jo fordi ikke. Fordi jeg jo altid synes, han er fucking nice. Jamen, jo. Det er det. Ja, det synes jeg er meget god point. Fordi nu om dagen, så er vi alt for hurtigt til at pege fingre af folk. Det er man lidt, du kan lave 100 gode ting, og så laver du én whack ting. Og så er du bare ude. Så er du bare ude. Altså, så er du bare, ja, du er whack. Især hvis du får en masse shitstorm, negativ mediedækning, ikke? Ja. Det er svært, ikke? Men hvad tænker du? Så det var egentlig meget nemt for dig ligesom at komme lidt ud af det og sådan noget. Man kunne også se det i musikbranchen på andre steder, du ved, med ligesom at der fandtes engang noget, der hedder Molo, jo. Og du ved, nu findes det ikke mere. Ja. Gud ved hvorfor, det ved jeg ikke. Men det er jo også ret interessant det her med, at der sker noget kommergrupper. Men hvad vil dit råd være til sådan, du ved, at folk, der er i de her ting, når de så på et tidspunkt skal ligesom gå deres egen vej? Hvad vil de råd være til det? Fordi der var rigtig mange, der kommer til at stå i de der situationer.
For du virker, grund til at spørge dig, det er, for du virker jo meget afbalanceret og meget sådan... Jeg tror, det handler om at have dig selv med i alle valg, du tager. Så hvis du har dig selv 100% med i valget omkring, at du lige har brug for at, at lave din egen ting, så vil det blive forstået. Det vil det. Jeg tror, da mig og Nicolas for eksempel, vi lavede meget musik sammen, og jeg så gik min egen vej, så tror jeg også, der var lang tid, hvor at det var... Man havde lyst til at lave noget sammen, men det var svært. Hver gang vi mødtes, var det svært. Okay. Og det var svært måske for... Jeg tror, Nicolas, du ved... Det kan godt være, at han har syntes, at det var måske røvhulsagtigt, at jeg ville fokusere så meget på mig selv. Ikke? Men det følte jeg bare, jeg var nødt til. Så allerede der, der kunne man godt måske tænke... Det kunne være, at vi skulle have kommunikeret bedre. Fordi at, det kunne være, at vi slet ikke skulle have prøvet så meget. Men det, altså, du ved, det gjorde man en gang imellem, så mødtes man, og så prøvede man. Det har jo taget lang tid. Det er sådan kommunikation ligesom key. Det er det. Og det er som om, at vi har skulle være sådan her, og så nu har vi samlet os igen. Ja. Og omkring sådan noget, jeg tror, vi lavede bare dans. Ja. Lidt før det og sådan noget, vi begyndte at ses igen, bare for at spille rollespil. Ja. Ikke for at lave musik. Ja. Vi begyndte at fjerne den der forventning, som der lå fra tidlige chef, om at når mig og Nicolas, så lavede vi en banger. Ja. Den fjernede vi, så spillede vi bare rollespil, drak bajer, og du ved, gik op i sådan nogle ting sammen. Og så lige så stille, så ramte man et studie igen, og så var det som om, at det var, altså bare dans blev lavet på 8 timer. Mm. Ikke nogen forberedelse. Ind i studiet med Emil Kruse og hygge os, fordi vi har genfundet hinanden. Ikke? Så man skal bare acceptere realiteter, tror jeg. Hvis ikke lige man er der, så skal man bare acceptere det, og så... kommunikere godt omkring. Og nogle gange trække sig lidt for at få den gamle energi tilbage, hvis man er op, meget op og ned af hinanden hele tiden og sådan noget. Ikke? Jamen det er det. Man skal aldrig have forventninger til, til forløber, tror jeg. Det bliver aldrig, som man tror. Det er rigtigt. Men altså, det er en svær kunst. Hvad er du egentlig mest stolt af i forhold til Chef Records? Jeg tror, at... Hvis vi skal afslutte på den og komme videre. Ja, det er det. Jeg tror, at det, jeg er mest stolt af, det er... og inspirere folk generelt. Ja. Det har ikke noget med track at gøre. Jeg tror, det handler om det der med at vise folk, det der med at stå på egne ben, og at du kommer længere med et netværk af gode venner, end med en pladekontrakt alene. Ved du, jeg synes, I ikke får nok credit for, nu når jeg stiller dig spørgsmålet. I var nogle af dem i Danmark, som var med til at revolutionere sådan den der måde med at gå indie og independent, og du ved, det her med at sige, bror, vi er Chef Records. Vi er ikke alt det der major label og alt det her, alt det her. Det var sygt. Og det synes jeg sådan, at jeg føler ikke, at I får den credit for det. Nej, altså... Fordi ja, du, hvis du tager Sverige nu, ikke? Næsten alle i urban, ikke? Hvis man må bruge det ord nu om dagen. Fordi man kan jo ikke kalde det, for jeg er også ligeglad med, altså du ved... Næsten alle sammen er selvstændig independent i Sverige. Det er blevet nærmest normen for, hvordan du udgiver altså hiphop, alt sådan noget. Det er blevet normen. Der er det en selvstændig vej oftest. Ikke? Ja. Så ja, jeg er enig. Jeg synes også, at vi skal have mere credit for det. Men den credit, synes jeg, allerede eksisterer i form af, at man ser folk gøre det. Oh, jeg synes, det er så ærgerligt, at den nymoderne sådan urban branche er blevet sådan en... Hvis jeg skal være den bedste, så skal jeg være nummer 1 på Spotify. Der er ikke meget punk over det. Det er det? Ja. Der er ikke den der, jeg skal være den bedste rapper, jeg skal være den bedste lyriker, jeg skal være den bedste producer. Jeg skal lave det rap, eller det beat, eller noget, som jeg ved går 1. Eller det, du ved, man vil gerne se noget mere af den der. Det irriterer mig, det er det, der er, det irriterer mig, det er det, der er folks, det der, jeg er den bedste. Jeg er den bedste, ja, det er deres definition. Definitionen af, hvad den bedste er, at gå over til at blive nummer 1 på Spotify. Og det er, for mig er det til at brække sig over. Fordi når jeg kommer fra den verden, jeg kommer fra, du med rap og sådan noget, ikke? Og det kan jeg slet ikke have. Det er meget uinspirerende tilgang. Totalt, bro. Hvad hvis du, hvorfor ikke være den bedste til at ændre musiklandskabet fuldstændig? Men det, altså, jeg hører faktisk rigtig meget, som er rigtig positivt. Virkelig positivt. Jeg har lige været til møde med alle labels. Jeg har sådan en artist, jeg skal til at arbejde med. Det jeg hører lidt hos alle labels, det er, at nu er folk blevet lidt trætte af alt det der. Og der kan man se på sådan noget som Arty Artit, at han kan gå med den slags musik, han laver, som er totalt original, ikke? 100. Gå rundt og sælge bare
den ene koncert efter den anden, nomineringer, priser, du er det er så syg. Nice, det er så nice at se, synes det jeg. Er så fedt at se. Det inspirerer jo også unge til, åh, ja. Jeg behøver sikkert lave det der, det der chart rap. Præcis. Jeg kan også bare lave noget, for det er det, jeg bedst kan lide. Det Artie laver, det er også noget, jeg kan lide. Ja. Og det er der en fremtid i, så inspirerer han ligesom folk til og at blive ved. Og ikke nok med det, så er han også med til at inspirere det her, som vi snakker meget om nu. Det her med, du, det her med at okay, shit, man, vi alle sammen laver fejl, og du, jeg, som han siger, jeg er den værste du, på den sang, som jeg virkelig godt kan lide. Og det er det, jeg lagde mærke til på labelsen. De siger, at prøv her, og den artist, jeg havde med, er jo også lidt ala den vibe med lyrikken og whatever og sådan noget. Det er bare fedt. Mm. At de selv siger det nu. For de labels plejer altid at være meget bagud. Ja, det kan jeg love dig. Kan du følge mig? Ja. Så at de allerede siger nu, at den nye wave er på vej til, at substans, det her med at bygge en kunstner, longevity, albums, alt det her, at det er på vej tilbage igen. Fordi det, jeg har fundet ud af, det er, at musikken og samfundet hører sammen. Fordi at jo mere fucked up gangster rap der er, der boomer og streamer, jo mere siger det om hvor samfundet er. Så for eksempel i 80'erne, så var det drugs og whatever, 90'erne weed, og nu er det coke, nu er det dit, nu er det dat. Jo mere tingene boomer, og jo større streamingen er inden for de her forskellige felter, jo mere siger det om hvor samfundets stadie er lige nu. Ja, så når man ser, du ved, den unge Gen Z for eksempel, begynder lige pludselig at gå i den der mode, hvor det hedder at gå ind i og være en nerd omkring musik, som jeg jo totalt var og er, så betyder det for mig sådan lidt, okay, vi begynder at få en ny generation af mennesker, som godt kan lide at fordybe sig. Jeg er totalt enig. Kan du føle mig? Og det gør mig så glad. Jeg synes, det er så nice at se, og jeg kan mærke det på den unge generation, når jeg ser kommentarspor, når jeg er ude til at spille koncerter. Jeg kan mærke, at de unge, de har sådan en helt anden måde at tilgå. Fordi at for det første, de kan calle, de vokser op i en digital verden, og de vokser op i en verden, hvor alt er markedsført. Mm. Og den caller de sådan der. Mm. Så du kan ikke lave noget, som er markedsført smart. Ja, det var nemmere før i tiden. Ja, folk de var dumme, og de havde ikke rigtig, de var ikke så vant til at blive snydt af et PR-firma. Så det gælder det samme i musik. Mm. Du ved, de ved præcis, hvad der foregår, så du kan ikke komme langt, med mindre det er autentisk, og de kan mærke, at det er helt herindefra. Det har fejl, det er fra hjertet, ikke? Ja, præcis. Det er upoleret. Og det er jo også det, du står for. Mm. Det her med at lave det her kreative univers, og alle de her forskellige ting. Fucking glad for det. Nu får lige den her, fordi at det er to musikelskere, ikke? Mm, for præcis. Du kommer lige ud med hjertet, ikke? Jeg føler ikke, der er overdrevet mange, der ved sådan overordnet, at du faktisk er ret stor i mange forskellige steder uden for Danmark. Eller føler du det selv? Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg ved ikke, hvordan man betegner det nu i sådan en digital verden. Ja. Men, altså, og hvad baserer man også størrelse på, ikke? Det er også rigtigt. Men det der med, at jeg har... Der er også nogen, der kan streame meget og ikke sælge to billetter til en koncert. Det er det. Ja. Så sådan... Men jo, på en eller anden måde, jeg var i hvert fald tidligt ude med at kunne rejse rundt og spille DJ-sets uden for Danmark. Hvad for nogle steder, hvis du kunne fortælle det? Det er, du ved... Til folket. Ja, til folket, ikke? Det har været alt fra, du ved, Spanien, Frankrig, Tyskland, USA, Brasilien, Japan, Sydkorea, Kina. Japan, Sydkorea, Kina. Så nærmest alle steder, ikke? Har man ligesom været, og hvor der har været et publikum. Så jeg har bare repræsenteret. Så du har spillet som Elok? Ja. Hvordan tror du det der music travels to? Altså sådan der Asian og sådan noget. Det er nice. Det er for sygt jo. Ja, men det er nice. Jeg elsker Asian og maden og sådan noget. Det er... Jeg har set du er flyvende på Insta. Ja, jeg laver også så meget asiatisk mad, ikke? Men det er meget ens alle steder i hele verden på en eller anden måde. Okay. Du ankommer, du har 24 timer i et land, du er væk igen, ikke? Ja. Og det på en eller anden måde, det skaber... Jeg kan godt lide den måde. Hvordan fester folk forskelligt? Det er meget forskelligt. Ja. Det er meget forskelligt. For eksempel Japan. Ja. Der er folk sådan lidt... De er helt, i deres helt egen verden, men de går ekstremt meget op i, at du er der. Jeg er kommet fra Europa. Det synes de er kæmpestort. Ja. Du ved, de synes det er vildt. Og de... De fester ikke på sådan en rowdy, du ved, vi skal bare smadre igennem og hakke hinanden ned måde.
de fester på en meget mere sådan... sofistikeret måde, eller hvad? Jamen det ved jeg heller ikke, for de drikker så også bankalarm, ikke? Okay. Og falder i søvn og hvad sådan noget. Hvad drikker de så? Jamen, de drikker sake, eller øl, sake, shochu. Og så for eksempel med... Jeg har også rejst meget med Aarau. Ja, ja, ja. Og det blev en kæmpe ting, fordi vi fik lov til at spille nogle store festivaler i Europa og sådan noget. Og der kunne man også tydeligt mærke elektronisk musik for eksempel. Mm. Vi spiller nogle danske festivaler. Det er sjovt for os, fordi vi er blevet store i Danmark, mm. og der er et publikum, der ved, at vi er ligesom et stort elektronisk band, der mm. giver den gas live. Det er da også interessant ved elektronisk, men der er ikke lyrik sådan rigtigt. Nej. Det er da også ret interessant. Folk er der bare for en stemning på mm. en måde. Og det kunne man meget mærke, når man kom til Tyskland for eksempel. De er vant til elektronisk musik på en helt anden måde. Ja. Det ligger i DNA'et. Så de nyder det på sådan en meget mere ægte måde. Ja, ja, ja. Her Berlin, det, underground det, og sådan noget. I Danmark kan det godt blive sådan lidt sensationsagtigt, det her, en stor elektronisk rave-koncert. Ja, ja. Men i Berlin er det som en naturlig del. Det er musik, de danser bare har det fedt på sådan en helt anden måde. Er det ikke lidt i deres egen verden? Jo, jo. De tager mere ud for deres egen verden. Og, jeg skal ud og danse, jeg ja, skal ud ja, ja. Og... Det er sådan, man gør. Det er en tradition på en måde, ikke? Men det var jo i danske disco, kan man godt mange gange tage ud, fordi folk bare skal ud og spille smarte. 100. Og de skal bare ud og... Der er ikke så meget dansegulv og... Nej, de skal bare have et bord og ja. En flaske, og så... Så det... Ja, det er sjovt. Det er anderledes hele verden. Hele verden rundt, ikke? Det sted, der er lammest, vil jeg sige, det er nok ved Los Angeles. Det du får den her. Jeg synes bare, det er for fedt. Du siger, har du sådan en særlig optræden, som du husker virkelig godt? Jeg synes, der er en del efterhånden. Ja. Hvor jeg bare sådan... Hvor jeg bare kunne mærke sådan, okay, der sker noget her, ikke? Mm. Jeg tror, der har i hvert fald været nogle koncerter, hvor at det er gået op i sådan en... Jeg kan huske en gang, vi spillede i Schweiz. Open Air St. Gallen. Og vi ender på den her den største elektroniske scene. Vi spiller lørdag. Primetime, du ved. Året inden, der var det sådan noget Fatboy Slim, der spiller The Slot, eller du ved, sådan nogle kæmpe navne, ikke? Og det spiller vi. Og det var så stort, det telt. Jeg har ikke set så stort et telt før, du ved. Hvor mennesker er der? Jeg tror, der er... Ja, hvad kan der være? Hvor stort er det i forhold til arena på... Jeg vil nok sige, det var dobbelt så stort som arena. Det var så stort, det telt. Og det var proppet. Og der kunne var jeg mærke sådan... Var det kommet kun for jer? Jamen, det var en festival. Ja, okay. Ja, så det giver selvfølgelig lidt... Ja, ja. Men de havde også primetime og de der... Men det der med, de stod der, fordi de vidste, dem der spiller der, de må kunne noget. Ja. Eller også er det fordi, at de har hørt det, eller... Men det er lige meget, ikke? Og det er også den der, jeg havde... Sorry, jeg afbrudte så meget, men det er også den, jeg havde lidt i DK, den der, du ved, folk er bedst til det der med, de kender. Ja. Du. Men det er jo det, jeg mener, i udlandet, de der dukker mere, folk op, ja. For de ved, jeg skal høre det der. Ja, ja, åbne, det åbne. Skal jeg tjekke ud, det ja. Der. Ikke? Og så stod de der, jamen det er det. Foran så mange på den måde der, var man sådan, okay, det spiller meget godt det her. Ja, ja. Det fungerer det her. Og det, men lige så vel, så havde vi et job i Luxembourg for eksempel, i starten af vores turnéliv, hvor der var, jeg tror der var 10 mennesker måske. Og, men til gengæld var der en dansker. Han stod med sådan en skilt, tror jeg, eller sådan noget, at han var fra Danmark. Og han kom op, og så kom han op med shots til os, Ferne Branca, mens vi spiller. Og vi begynder bare at hygge os, du ved. Vi spiller, men folk kommer lidt op på scenen, og du ved, vi hygger bare, og folk, de havde en fest. Men tænker I der står 10, ikke? Tænker I bare, vi er en fiasko? Nej. Det tror jeg ikke. Altså, vi tænkte jo bare, okay, der er ikke nogen grund til, at der skulle være 3.000. Mm. Så derfor er der lige så lidt grund til, at der er 10. Mm. Det er ikke fordi, at vi ved, at vi er store endnu. Mm. Og vi har ikke udgivet noget, der, som vi ved, for eksempel alle i Luxembourg kender. Men er det ikke også lidt sådan angstprovokerende at gå ud på en tur sådan der i udlandet? Altså, og hvem finder på den idé, og hvordan sætter man det op? Altså, for mig det lyder sådan, at okay, der skal man have balls alligevel. Jamen det starter meget med sådan, hvor skridt går fra sådan, vi spiller Roskilde og Spot Festival. Mm. Og på Spot Festival bliver man lige snappet op, så vi spiller noget, der hedder Eurosonic Festival, for eksempel. Mm-hmm. Både Spot og Eurosonic, det er de her showcase-festivaler. Ja, fordi de forskellige bookers og render rundt til, og ligesom scouter lidt og sådan noget. Så på grund af de jobs, har nogle scouts set, okay, det er meget fedt, det skal ja. Være på vores festival, det der. Okay, okay. Og så har vi en booker, som så samler det og siger, dreng,
vi har fået jobs fra bum, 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 bum. Mm-hmm. Er I klar? Og så er det bare derudad. Altså, jeg tror ikke, man tænker så meget over, om det er nervepirrende eller ej. Fordi bare det at få lov til at rejse og spille musik, det er et privilegie, som jeg... Altså, det er det vildeste. Ja. Det er så fedt. Med ens venner. Jeg kan godt forstå, at folk er misundelige på musikere. Ja, 100. Jeg forstår det også godt. Ærligt. Bare rejse rundt, drikke bajer, og så blive hentet, og så spille, og du laver en hobby. Det er sjovt, fordi det at være musiker, det er topfrihed, jo. Mm. Fordi du at være fodboldspiller, du, det er godt, at du tjener fucking mange penge, ikke? Men du har en arbejdsgiver, du er bare på træning, og så kan, og du kan ikke drikke, du kan ikke dit, du kan ikke der, du kan ikke bare spise det mad, du har lyst til. Mm. Du, det er sådan, at det er en helt anden, ja, sådan, ja, det er en helt anden ting. Jamen, jeg vil godt forstå. Der er en frihed, men der er også en måde, en man skal have. En bagsiden af medaljen. Ja, fordi man skal have et ansvar over for sin frihed, ikke? Ja. Og det bliver du nødt til at have, fordi ellers så brænder du fuldstændig sammen. Er det ikke så psykisk svært, det der med, at ting går godt og det og det, men du er ikke aldrig 100% sikker, at det næste, du udgiver. Det er ligesom tøjkollektion, for eksempel. Mm. Du kan lave 10 gode tøjkollektioner, boomer bare for dit brand, men hvis du laver en, der går whack, fordi du ikke lige rammer moden eller whatever, eller brandet, I har solgt jer selv lidt ud, fordi I begyndte at gøre et eller andet forkert i hvert fald. Så kommer der en anden. Så kan det faktisk bare være de 10 sæsoner, som har været gode. Hvis du ikke sælger den ene sæson, så er du dead. Mm. Fordi du har jo hele tiden blevet ved med at poste penge i din indkøb. Ja. Og så er du bare, er det ikke også... Jo, man føler sig tit, at man kun er så god som sin sidste udgivelse. Ja. Ikke? Det er sådan, det kan man komme til at tro. Ja. Og det tror jeg, det bliver man nødt til at komme væk fra. Man bliver nødt til at se sit kreative erhverv som dit liv. Mm. Der er ikke, du går ikke på pension, for eksempel. Så du kan ikke, ja. Du kan ikke stille det op så stringent. Men burde der ikke være... Ja, sorry. Mm? Bare sig det. Jamen, jeg tror bare det der med, at frygten for, du ved, om man fejler og sådan noget, det er bare noget, man bliver nødt til at acceptere. Og det er ikke en selvfølge, at du skal kunne leve af at lave musik. Mm. Det er ikke et job, hvor du skriver dig op, og så får du en lønseddel, jo. Der er mange, der tror, at... Når de skriver en kontrakt, for eksempel. Jamen, de tror, at du skal blive godt betalt af at være musiker, bare fordi du laver musik. Ja. Det er ikke sådan, det hænger sammen. Du ved, hvorfor giver Spotify mig ikke flere penge? Jamen, jo, den ene grund er, at de udbetaler dårligt. Den anden grund er, at du har streamet 100 gange. Ja. Eller du ved... Der er mange, der tager det for givet, ja. Og det handler om at arbejde hårdt med sit kreative brand på en eller anden måde. Din hjerne skal fungere kreativt hele dit liv, og så er du nødt til at nogle gange at floppe succes, men du er det, du står på, når du dør. Ja, klar. Så er det hele dit liv, ikke? Det er rigtigt. Tror du ikke også, der er mange, du, hvis de tænker for meget over det, så vil de aldrig nogensinde komme frem af? Det er det. Ja. Man begrænser sig selv ved at tænke for meget på den måde. Shit, hvis jeg ikke... Og så kommer du også til at lave sløj musik, som du sagde tidligere. Fordi så jagter man nemlig, og så pludselig bliver det en kopi. Så er det ikke longevity, men så er det den korte version. Det er fedt, det der du laver, bro. Lad os lige se. Men lad os se, om du er der om 10-20 år. Det er så faktisk det samme, Liam også sagde til mig, dengang vi havde mange samtaler. Han sagde, ja, det er fint med alt det der. Men kan du køre rundt og lave shows? Kan du være der i 10+? Kan du blive ved med at have fans, albums og alt det der? Så får du min respekt. Det er han og Suspekt for eksempel. Ja. De er, om nogen, de er bare blevet større. Ja. Altså Suspekt er bare for... Jeg troede Suspekt var store, da jeg var ung. Ja. Og de er bare blevet endnu større. Men det er også fordi de går op i det, de laver. Men det er det, jeg mener. De har et ambition, de tager sig sammen. Ja. De er så koncentreret omkring deres produkt. Men det er sygt, at han rigtig ikke har manager. Ja, altså Emil er manager. Fordi han har gået på music management uddannelsen, ja. Så han har ligesom taget sig af Table Records og tager sig af det der. Altså, det er altså sådan en ting, som folk slet ikke forstår, hvor sygt det er. Altså sådan at der, jeg elsker også alle drengene for Suspekt og sådan noget. Det var fucking nice på hver deres måde og sådan noget. Ja. Men det der, det er dybt. Det er, og det skal folk også forstå, sådan han har taget en hel uddannelse for at kunne ordne deres brand business ordentligt. Business og alt det der. Ja, og sådan der. Og der er også det med business i musikbranchen, som også mange brænder nallerne på. For de tror alt det der med forskud bare. Altså, du ved, man skal passe på med alt det der shit. Fordi at det er ligesom, det er faktisk at pladekontrakter og alt det der, det kan jo bare være en dårlig banklån. Ja. Men synes du ikke også bare generelt sådan, at nu snakker du om pension før og sådan noget. Synes du ikke generelt, der ikke er nok
learning og information til unge artister og musikere og sådan noget omkring, hvad det er for nogle ting. For eksempel, så starter folk og laver et eller andet hit, så ved de ikke, der er noget, der hedder Koda og Grammix og, du ved, og alle de her forskellige ting. Jo, altså man kan sige, det er jo en blandet sag, fordi igen, der er det der med, der er ikke nogen, der giver dig en garanti for, at det er et erhverv, du tjener penge på. Nej. Så det er helt sikkert derfor. Hvor fanden skal man gå hen? Det er jo ikke, du går ned på jobcentret og spørger sådan, hvordan fungerer det, ikke? Men det er en opsøgelseskunst, musik, ikke? Du er nysgerrig, men det handler også om, at du selv skal lære dig selv. Alle de her ting. Og der tror jeg bare, jeg tror også, Koda, dem, de har nogle, de kæmper med at lave nogle ressourcer for folk. Nogle seminarer og sådan noget. Men det er der mange, der ikke gider at tage til og sådan noget. Så man er lidt på sin egne ben. Altså det må jeg bare sige, og det tror jeg bare er sundt, fordi at du lærer os selv at finde ud af, hvordan du ligesom sætter den her biks op omkring din musik. Det er vigtigt, fordi du har ikke altid en manager eller en et eller andet labelfyr eller et eller andet. Og de arbejder for dig, men du arbejder også for dem. Du ved, så lær det selv at være god til ligesom at holde styr på din biks. Det tror jeg, det er en sund ting for unge kreative. 100%. Nu skal vi snakke om et andet land. Ja. Japan. Du har familie i Japan. Ja, altså, jeg har en, både min mors bror og hans mor, som ikke er min mormor, men du ved, det hænger lidt kringlet sammen. Det er Tove, hun har været med i sådan en DR-dokumentar, sådan en gammel modstandsbevægelse. Okay. Ret sej dame. Hun flyttede til Japan for mange år siden. Så hele mit liv, tror jeg, at du ved, der har boet nogle familiemedlemmer i Kyoto. Og det har ligesom bare gjort, at automatisk, så har jeg fået sådan et tilhørsforhold til det. Der blev sendt gaver fra Japan. Du ved, mangablade eller japansk slik eller et eller andet. Min mor havde været i Japan og kommer hjem med ting. Så den der sådan fascination af japanske ting, jamen den havde jeg rimelig meget inden fra barns ben af. Og så, der går ikke lang tid før, så kommer sådan noget Dragon Ball, alle sådan nogle ting. Men der var jeg allerede i fuld gang, så jeg synes bare, det var fedt. Altså sådan, let's go, ikke? Og så den der japanofili, jeg måske har, den er bare... Er det en ting, eller er det sådan en sygdom, eller? Jeg tror, at man siger, hvis man er frank... sorry. Nå, det er okay. Hvis man er frankofil, du ved, så kan man godt lide at være i Paris. Og ja, okay. Jeg er nok japanofil, tror jeg, ikke? Jeg er meget, meget, meget interesseret i Japan og... Både kultur, mad, det sociale samfund, struktur, de har. Der er mange spændende ting, synes jeg. Du bliver nødt til at fortælle mig lidt mere om det, fordi jeg har sådan en bucket list, der hedder, der er tre lande, jeg rigtig gerne vil besøge. Ikke? Det er Japan, Island, og så var det faktisk et sted i Afrika. Du, men så har jeg faktisk været i Uganda i 20 dage, jeg er blevet ambassadør for sådan et fodboldakademi. Det var helt jernt. Det så jeg. Men Japan er faktisk en af dem. Ja. Er det rigtigt sådan, at det man hører omkring, at man kan lægge sin bærbar, gå på toilettet, gå, komme tilbage, den er der stadigvæk? Ja. Jamen det er meget rigtigt. Ja? Det kan være, der er sket en lille ændring i, hvordan det er nogle få steder i, sådan, i Tokyo, du ved, sådan nogle rigtige... Ja. Men i stort set, så er det set så ned på at stjæle i Japan, at det vil ikke være det værd. Ved, der er et æreskodex i Japan, som er meget strengt i forhold til, altså, hvordan man ligesom begår sig med andre mennesker. Og jeg tror, for eksempel det der med, at du stjæler ikke, det er det mest æreløse, du kan gøre. Ja. Men er det også rigtigt det der med, at de er totalt flinke? Meget, meget. Og de er for flinke. Og så er det sådan noget med, at så, når de går lidt rundt om hjørnet, så er det sådan, ham der, ikke? Ja. Men det, altså selvfølgelig. Men, altså sådan. Men de, du ved, det, for mig at se, der er det sådan, Danmark og Japan er to fuldstændig modsætninger. Ja. Og jeg kan også godt se, at jo, den japanske vibe, den kan også blive for meget. Det kan også blive for flinkt. Ja. Men det er jo med, det, der er forskellen på Thailand og Bali. Ja. Bali, der er de alt for flinke. I Thailand er de lige tilpas flinke. Ja. Det der med, man skal have... Bro, jeg kan godt tage min egen kuffert. Jamen, det er det. For så du mener, det kan jeg godt. I Japan jeg er ikke... også noget, du ved, der på et tidspunkt, så vi spørger bare om vej, når vi, og så ham der, sådan en businessman, han sukker, fordi han ved,
jeg bliver nødt til at vise dem vej hele vejen hen til hotellet. Han tager vores tasker og viser os, han går hele vejen hen til hotellet og viser sådan der, please, vi bare, men det gør han. Hvorfor? Han føler, at det gør man. Mm. Og jeg tror, den generelle vibe, jeg får, nu har jeg været i Japan 3-4 gange, når jeg kommer hjem, så har jeg bare sådan en lidt mere sådan grounded følelse i at bare være en lille smule mere opmærksom på mine medmennesker. Og det føler jeg, vi kunne blive lidt bedre til herhjemme. Bare lige sådan være lidt ops på, hvordan andre har det. Råber du for meget? Ja. Så man behøver ikke være musestille, men bare en lille smule gensidig respekt. Hver gang jeg lander i fucking Københavns Lufthavn, når jeg har været et eller andet, andet sted, så får jeg også bare de der, du ved, i Lufthavn, jeg sidder sådan lidt og fylder lidt, sidder der en mand og en dame, så er det sådan lidt, jeg kan godt sige, at jeg fylder det, tænker jeg, fuck, hvad laver jeg? Jeg fylder totalt meget. Så rykker jeg mig rigtig meget, så jeg sidder helt sløjt, ikke? Og så spørger jeg sådan en dame, der står der, sådan, hey, hvis du vil sidde ned, jeg tror, det var familie sammen, ikke? Mm. Så jeg, vil du sidde ned? Hun hører mig ikke rigtigt, så siger jeg, undskyld, vil du sidde ned? Så kigger hun på mig, så sætter hun sig. Så er hun selvfølgelig provokerende, så siger jeg bare for sjov, sådan her, selv tak, ikke? Så siger hun ikke noget. Så bare. Jeg tror, jeg sidder og tænker sådan lidt ind i mig selv. Altså, sådan, hvad, altså børnene står ved siden af alle, er det bare den stil, der bliver kørt, så eller hvad? Det er meget, meget mærkeligt, altså. Jamen, jeg mener det seriøst, og det er sjovt, fordi jeg forstår det, jeg kan ikke sætte mig ind i det. Nej, jeg kan ikke se, hvad, for der, hun må tænke noget, hun har hørt det for ja, det første. Ja, for hun sætter sig ned jo. Ja, altså, okay, jeg lander fra Japan for nogle år siden, og jeg skal direkte på Smukfest. Ja, ja. Det er et sygt sted at tage hen, hvis du er kommet direkte fra japansk venlighed. Ja, ja. Tag direkte til Helmi på bøgescenen Smukfest. Jeg skal forbi du ved, igennem nogle mennesker og sådan noget. For det første, så det der med folk, den der måde, de sådan... Mig. De vil ikke lade dig komme forbi, ja, ja. Hvor jeg er sådan, hvad tror du selv, der kommer til at ske her? Ja. Jeg skal bare forbi dig. Altså sådan... Ja. Jeg har ikke tænkt mig at vende mig om, tage din øl, drik dem, ja, og så spark dig ind også, når du ved, hvad er det, du tror, sådan, at forløbet er her, for jeg kommer forbi alligevel. Ja, ja, ja. Jeg skal bare ud. Ja. Nå, det er irriterende nok i forvejen. Mm. Så foran mig, der går der en mand, kan jeg se, han taber sin pung. Så løber jeg hen, tager den, og så løber jeg hen til ham, og sådan der, hey, og sådan noget, prænger på skulderen, jeg tror, du tabte den her. Og det første, han gør, det er, har du stjålet min pung? Jamen det. Og jeg er bare sådan, det er det, hvad fuck er dit problem, seriøst? Ja. Man har lyst til at bare at stjæle hans pung. Ja. Så forstår du, hans energi gør, at jeg har lyst til, fuck det, der skulle bare ligge dig. Der. Altså du ved, det er også dårligt. Ja, ja. Men hans eksempel foran de andre, der står der, er også, du ved, det er den der energi, jeg ikke forstår. Jeg kan ikke sætte mig ind i det der med ikke at stole på folk og antage det værste. Ja. Og det er også derfor, min pointe er sådan, at du, nu kommer vi fra H.C. Andersens land, ikke? Ja. Han har en rimelig god quote, du, den der med, du ved, at rejse og leve og whatever, alt det her. Og jeg synes bare generelt sådan, at, og derfor jeg kan godt lide at snakke om forskellige lande og kulturer og alle de her ting. Jeg synes, vi er blevet sådan et samfund, som er sådan rigtig sløjt til at lære andre kulturer. Vi er jo meget sådan, Danmark og det bedste og vores store. Og ja, selvfølgelig er der sindssygt mange nice fucking værdier og kultur ting og alt det her. Men at rejse og komme ud og mærke lidt det, jeg siger jo altid sådan her, folk, der er racister, ikke også? Det er folk, der aldrig har rejst, tror jeg. Det er det 99% af tilfældene. Det er sådan, fordi hvis du kommer ud virkelig og oplever ting, og sådan, så finder du også ud af, jo, det er det, nej, det er det, og så kan du bruge de her forskellige ting til ligesom at danne dit egen vibe. Alle fordomme er jo skabt i uvidenhed, ikke? Ja, ja, præcis. Og hvis ikke du rejser, så lærer du ikke. Det er ligesom i Uganda, der jeg var der. Det var sådan, at jeg blev jo misundelig på folk i Uganda, selvom folk siger, du ved, så siger jeg er træt af det der med måden, man taler ned på, jo. Mm. Så var sådan et, jeg har, det er lang tid siden, jeg har følt mig så jaloux. Og ved du, hvad jeg er jaloux på? Jeg var jaloux på deres sammenhold. Mm. Den der med, at alle var sammen. Hvor jeg føler, i Danmark er vi alle sammen imod hinanden. Men det er jo fordi, altså i den vestlige verden, så i og med, du ved, nu går vi all in her, men industrialisering og kapitalisme, og du ved, det har skabt, det er individualisering. Ja. Det er individets fremgang. Mm. Og det er ikke fordi, at vi er ude i sådan noget kommunisme eller andet, men det handler om, at det du har i Uganda, det er meget tættere på, sådan som samfund så ud før i tiden, hvor det var et lille samfund, hvor at du ved, farens søn bliver det samme som faren.
og skal ikke tænke så meget på sin egen vinding. Mm. Man skal bare leve sammen i en god symbiose, du ved. Og jo mere individualiseret vi bliver, jo mere mister vi den der sammenholdet i et samfund, ikke? Mm. Vi tænker, og det er også det, der gør, at vi hele tiden er så stresset, vi har angst. Mig. Du ved, metakognitive tanker, du tænker om dine tanker. Det, jeg forstår 100%, hvorfor du misunder dem. Ja, og jeg tænker tit det der med sådan, gid jeg bare kunne tage ned og leve. Og det er blevet endnu værre efter corona og ekokammer og alt det der med, at du bliver bare exposed for de samme meninger, som du har med de samme mennesker, som jeg kender og færdes med. Det er et totalt kæmpe problem jo. Mm. Altså, og det er blevet top slemt med corona. Helt vildt. Også folk bruger mere og mere tid i telefonen. Man bliver distanceret fra at du, nogle gange så gør jeg faktisk nogle ting. Jeg ved ikke om du har sådan noget med. Nogle gange så kan jeg godt finde på at gå ud og være et eller andet sted, som jeg ikke synes er nice. Ja. For ligesom at mærke, jo, altså sådan, at jeg har det faktisk rimelig godt. Mm. Du ved. Ja, men jeg forstår godt, hvad du mener. Lige kom ud og mærke den real world. Ja. Gå et sted hen, du aldrig har været før. Ja. Altså bare det, eller præcis. Du ved, kig lidt ekstra, ikke? Men hvis jeg skal til Japan en dag, så må du lige enten tage med, eller så må du lige... Vi laver et par to i Japan. Ja, jeg vil rigtig gerne derhen. Ja. Inden jeg begynder lige pludselig at få børn og alt muligt. Men prøv at, det skal du. Det er så dejligt er det sted at være. Jeg vil elsker også bare japansk mad. Prøv at høre, og du kan ikke få et dårligt måltid. Ja. Hvis du tager i 7-Eleven, det mad er bedre end noget, du kan få hjemme. Mener du det? Du kan købe... Altså er det kvaliteten på alt, hvad de laver bare... Og det er det, du... Okay, så man føler Frankrig og sådan noget, der har det rimelig højt standard. Det er sjældent, jeg får noget sløjt mad, føler jeg. Det er som om, de lægger en ære i det, ikke? Men du tager på tanken, hvad får du? Ja, du får sløjt. Sløjt. Men det kan du ikke, Jamen. Mener du synes det der? Alt er spot on. De lægger en ære i, at ting, de skal bare være on point. Får du en pizza i Japan, den er højst sandsynligt bedre end mange af de pizzaer, du kan få i Italien. Selvom det er den sløjeste pizzasted, du vælger, af dem, der er. De har bare, der skal bare være fucking styr på det, ikke? Og når du elsker japansk mad, så er det jo bare en gave. Jamen, jeg elsker det. Jeg har jo en japansk kniv derhjemme til 3 lapper. Det er den eneste kniv, jeg har i mit køkken. Det er en fucking solid kniv. Og den kan kun slibes håndslibet, fordi ellers så ødelægger du den. Den er varm, bror. Når vi skal stille og roligt til at slutte af med nogle ting. Hvordan har du det lige nu, som det er, hvad sker der lige nu, og hvad skal der til at ske til fremtiden? Hvad er det for nogen, eller kan du overhovedet røbe det? Jamen, jo. Det må gerne være fra hjertet af. Jeg har det faktisk ret godt. Ja. Jeg landede et sted, tror jeg, hvor at det her med, at jeg laver mere seriemusik og sådan noget. Er det et rart sted at være? Det er et rart sted at være, og en ting er, at det er et rart sted at være økonomisk. Det er bare... Giver det bedre? Ja, det giver bedre, og... Det giver en er det på grund af publishing, eller det er bare på grund af andre måder, man ligesom budgeterer i filmbranchen. Okay, okay. Men det har mere... givet mig en tryghed. Okay, så du får måske flat fees plus royalties, eller hvad? Mm. Det er jo luksus, ja. Det er luksus. Ja, fordi så er du sikret nu, men du også, hvis det er boomer. Og... Jamen, det er det. Men det giver mig en tryghed i at kunne lave mit eget projekt, som jeg har lyst til, uden at tænke for meget over... Jeg skal ud og spille og sådan noget. Og du skal ikke give noget tilbage, for der er jo ikke noget pladeselskab. Det er det. Okay, det er jo plus, plus, plus. Jeg kan godt forstå, at McCoy ikke har produceret i lang tid selv. Den mand, han skal lige tage sig sammen med. McCoy, hvis du hører det der interview, ikke? Bror man, vi har brug for noget af det der rap shit også. Du. Vi kan ikke kun have det der Vi er ude, mand. Ja, fuck, mand. I har dræbt os, mand. Kom nu, mand. Ej, jeg forstår det godt, jo. Jamen, jeg tror også, men det er også, fordi jeg nyder det. Jeg synes, det er udfordrende. Det er udfordrende, ikke? Klar. Men jeg føler bare, at det gør, at jeg kan lave nogle sjove ting. Altså, det der med at lave Minds of 99. Det er sjovt, ikke, bro? Det ved jeg godt. Jeg er totalt research minister, ikke? Men jeg vidste ikke, du har lavet for dem. Nej, men det er det. Ja, det er slank. Der er mange, der ikke ved. Hvordan kan, det er også til snakken. Hvordan kan noget musik, som er så ikke kommercielt, sælge parken ud? Fordi det er kommercielt. Er det det? Mm. Men det synes jeg ikke, det er, når jeg hører det. Nej, men det er jo bare fordi, at... Ja. Er kommercielle begreb ændret sig med tiden, eller hvad? Ja, fordi man kan ikke sige kommercielt som en genre. Nej, nej, det ved jeg godt. Så man kan sige, det er sælgbart. Men det, jeg tror, det er det, der vi snakker om tidligere. Det er bare ægte. Ja, og ved du, hvad det er sjovt, når vi snakker om det her med streams og sådan noget? Minds, jeg synes virkelig, de er nice. Jamen det er det, man kan mærke dem. Ja. Og grunden til, det er så stort, du ved, streaming-wise, der i starten, de streamede ikke en skid. Men deres koncerter, de var de sygeste. Ja. Så den måde, det er bygget op på, ligesom Suspekt for eksempel, det er bare at være solide koncerter,
og så pludselig så kommer det hele, bum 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 bum, så er der pakken, og nu streamer de. Hvor er det sygt, at du har produceret for dem og den slags musik. Ja, men det er også det, som hvis du dykker ned i min hjerne, så ja, hører jeg sindssygt meget rock også. Ja, jeg hører rigtig meget indie, alternativ. Altså, men jeg har aldrig haft et sted at kunne formidle det, så da de spurgte, om vi skulle lave noget sammen, der var bare sådan, let's go. Jeg er så klar, ikke? Og det har været virkelig fedt samarbejde lige siden. Men du ved, det er det, jeg mener. Det der med at kunne branche ud og ikke bare være én ting. Mm. Og bare være, jeg føler, at jeg er et godt sted nu, hvor at vi med Au Au, vi laver også filmmusik. Jeg laver filmmusik, jeg laver E-Log. Mig og min far, vi laver strygearrangementer. Du ved, jeg sidder med tv-serier. Altså, jeg hvad føler, med alt det, der ikke har noget med erhvervet at gøre? Jamen, der er jeg bare et rigtig godt sted, fordi at mig og min kæreste, vi har været sammen i 7 år. Mm. Vi er lige flyttet til en større lejlighed. Mm. Vi har en sød hund. Du ved, jeg kan bare mærke, at jeg har det rart i mit forhold også. Du ved, der er ro på. Passer du også mere dig selv og sådan noget, i forhold til andre, i forhold til der må man yngre, man skulle altid lige markere lidt hverdag i rigtige steder, og du ved, sørge for, at man var varm, og du ved, alt det der. Altså hele den der med at skulle have FOMO for eksempel og sådan noget. Hvad for noget? FOMO. Hvor er FOMO, ja. Jeg tror du sagde former, så tænkte jeg, så snakker du om det. Sådan, du ved. Det er sgu ikke en kvindelig popstjerne, jeg interviewer, og så tænkte okay. men nej, altså, jeg tror, man slapper mere af med alderen. Man begynder at fokusere på ting, man synes er hyggeligt. Jeg kan godt lide at bare sidde og male akvarelfarver, eller læse bøger, eller spille Nintendo Switch, du ved, lørdag aften. Mm. Og bare nyde og have et trygt, dejligt liv. Man skal ikke tage det for givet, at man har tag over hovedet. Og jeg kan tænke på en madret, så kan jeg bare gå ned og købe ind til den. Og, du ved, har du også kunnet føle nogle gange, når du udvikler dig til et positivt bedre sted for dig? Mm. At der er andre, der ikke forstår det. Altså det der med, at man tager vare på sig selv. Ja, fordi du begynder at passe på dig selv og udelukker nogle forskellige ting. Ja. Og så folk er ikke vant til det jo. Nej, nej. Jeg forstår godt, hvad du mener. Og så er det sådan, du, de kan ikke rigtig forstå det, og så du, hvis det ikke bliver kommunikeret ordentligt, så bliver det til sådan noget, så mister man venner og mister relationer, fordi, eller de er ikke lige så tight måske, som det var engang, og jeg tror på en eller anden måde, hvis man er heldig nok og har haft venskaber, der har varet lang tid, og jeg føler mig meget heldig med mine venner. De har været der, nogle af dem i, du ved, 18 år, vil jeg nærmest sige, ikke? Så der føler jeg, at jeg er tryg i, at sådan er det bare. Man må gerne melde fra lidt, man må gerne tabe lidt ud. I har den der med, lige meget hvor lang tid der er gået, så er det den samme hver gang. Præcis. Jamen, det fucking vigtigt. Det er vigtigt. Der har man også med nogle bestemte, så er der nogle andre, som er lidt mere du er bundet på, at man skal bare have den her kerne her. Ja. Jeg fucker bare ikke så meget med det. Jeg synes, folk stiller for store krav, forstår du, mener? Men det, og det, man skal ikke stille krav til hinanden, egentlig. Ja. Nej. Man skylder ikke hinanden noget ja. I bunden. Og så længe man har et godt hjerte, og man, du ved, elsker venner, som man selv vil elskes, du ved, er der for hinanden, ikke? Så er alt forståeligt. Hvis en ven, for eksempel, man skal altid tænke, hvordan, hvis min bedste ven, han pludselig bare valgte at fokusere på sig selv, og du ved, gå under radaren i et år eller et andet. Jamen, det er jo ikke rigtet mod mig. Det er ikke, det er ikke skidt med mig at gøre. Præcis. Så selvfølgelig skal jeg respektere det. Klar. Og hvad med fremtidsmæssigt? Er det lidt den samme vej, du bare skal gå, eller er det noget lidt anderledes, eller hvad tænker du? Skal du ud og lave E-Logs foredrag om succes i lyde? Jeg skal begynde at lave sådan nogle TED-talks. Ja, totalt. Nej, du kunne faktisk godt lave nogle skøre nogle i forhold til at producere og sådan noget. Ja, men altså, men du skal ikke give for mange af de der. Skal ikke give mine tricks. Ja, det kunne du ikke. Jeg tror bare, jeg kommer til at lave flere film og serier. Ja. Jeg kan mærke, det er en vej, jeg går ind i nu, som fylder mere og mere. Nu er jeg i gang med Borgen, der kommer ud her snart. Okay. Jeg har lavet Netflix-serier. Der kommer en ny Netflix-serie. Okay. Altså, du ved, jeg kan bare mærke sådan, er local Netflix? Ja. Okay. Ja, der sker nogle ting, ikke? Det er virkelig at gå amok med alle mulige forskellige ting. Det er nice at se, at så stor en virksomhed kommer og markerer lokalt. Det er vigtigt. Fuck, hvor nice, man. Og så, ja. Jeg kan bare mærke, at det er et sted, jeg godt kan lide at være. Så alt det andet kan blive mine sideprojekter, ikke? Måske så bliver E-Log mit hovedprojekt igen om 5 år. Ja. Det ved jeg ikke igen, som da vi snakkede om, lige da vi startede, det er en legekasse. Ja, præcis. Så
August, Ilok. I August, jo, vi kender hinanden. Ilok, det er sådan lidt kunstnernavnagtigt. Tak for din tid. Jeg har virkelig sådan glædet mig til det her. Det har været psykofedt at sådan lære dig bedre at kende på det punkt. Man er jo aldrig sådan 100% tæt på hinanden, når man kender hinanden på den der måde, man gør igennem underholdningsbranche og sådan noget. Men det er jo ikke, fordi man sidder og har de der langsomme. Det er ikke, fordi man sidder og interviewer hinanden, du ved. Nå, det er Zulu Awards. Ja, ja, men sådan, det tager bare, to timer. Ja, overflødet. Så det er virkelig nice, og altid, du ved, det er jo bare så godt, du kunne mærke. Jeg har altid virkelig sådan været vild med det, du laver, og den stil, du er mere også som person også, og den energi, du giver til folk. Og jeg synes, jeg har virkelig oplevet meget i den der branche, at der kan være rigtig meget arrogance og rigtig meget. Men arrogance kommer også meget i sidste ende af at lave selvværd. Det gør du det. Ved, og det er også okay, du ved, sådan, men ja, du ved, så bare sige, du ved, tak for din tid, og tak for, at du er den, du er, du er med til at inspirere folk. Jeg tror bare, der er super mange, der kommer til at lytte til dig og tænke sådan, okay, sygt nok, fordi du dropper en masse snigerende ting, og bare lærer dig lidt bedre at kende, ikke? Det er lige måde, mand. Jeg tror også, en sidste anekdote, ja. Fordi når vi snakker om at inspirere og sådan noget, og du snakker tidligere om det der med i Danmark at give skulderklap og sådan noget. Ja, ja. Fordi jeg husker ret tydeligt, at på et tidspunkt, så skal jeg på min første Europa-tur, hvor jeg lægger en masse jobs op. Du ved, jeg skal til Tel Aviv, London, bla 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 bla. Og der kan jeg huske, du var den første til ligesom at bare skrive ud af det blå. Fuck, hvor er det sygt. Hvor er det vildt, det du har gang i. Altså sådan, du anerkendte ligesom noget for mig, uden at du havde nogen vending i det. Yeah. Du er fucking ligeglad med elektronisk musik, og i bund og grund også, på daværende tidspunkt, så er du... Jeg har ikke nogen relation i forhold til business med dig. Det, du har ikke nogen aktie i det, og du rækker ud ligesom bare for at sige, jeg ser det der, og det er fucking stærkt. Og det tror jeg, man kan lære mere af. Altså det der med at bare sådan... Og det er jo lige meget om det musik. Det handler bare om, at man ser folk, der kommer ud og åbner sig med noget, de godt kan lide. Og så skal man bare være sådan der, det er fucking blæret det der. Vi skal, og det er super vigtigt at blive bedre til at rose hinanden. Fordi nogle gange, så tror folk seriøst, at folk er supermænd, ja. At alle mennesker, jeg tror selv sådan som The Weeknd for eksempel, man kan høre en af hans musik, han er kæmpe, stor Drake, whatever. Alle mennesker er rundt med deres usikkerhed og deres dit. Jeg tror faktisk, jo større du bliver, jo slemmere bliver det. Du slipper ikke. Ja, ja. Du slipper så du aldrig. Sådan en besked, som du siger det der, jeg kan ikke lige huske det, men det er typisk mig at gøre det, hvis jeg virkelig føler for det, så gør det. Til gengæld, så er det også det her med mig, jeg gør det ikke fake. Nej, nej. Jeg gør det ikke for, at du ved et eller andet. Du ved, jamen, det er der rigtig mange, der ligesom ikke. Du har ikke en aktie i mit musik eller noget. Overhovedet ikke. Der er ikke noget, der hedder, om en uge, så skriver jeg til dig og siger, hvad så, Ilok, skal du lige, du ved, komme herover og DJ, fordi et eller andet. Bare sådan et, bro, du gør det godt, acknowledge your side. Jeg ved, hvor hårdt arbejde det er. Jeg ved, hvor mange timer, der ligger bag. Hvor mange tanker, der har ligget bag i det. Hvor mange gange, man har siddet og været sådan, jeg er ved at gå på røven, whatever. Jeg satser alt det der. Det er også derfor, jeg siger til folk med butikker, når jeg selv er selvstændig og sådan noget. Når folk begynder at sige til mig, men jeg giver dig gratis et eller andet. Det er fedt, du siger det tak, men hvis du har en sandwichforretning eller whatever, så køber jeg. Og jeg køber til fuld pris. Og så kan det godt være, at nogle gange så er de stadig, så siger de, du får lige 20%. Ah, okay, så mødes vi måske på alle vejen. Okay. Du ved, ikke? Men det der, ikke? Hvis alle bare... Du ved, men rose folk, det er... Og det der, du siger med usikkerhed, altså det er vigtig knowledge, det her. Kæmpe. Fordi alle mennesker render rundt med et eller andet hver dag, ikke? Ja, præcis. Og det der med bare, du ved... Men det her, du har sagt for, hvad det er, måske 8 år siden... Ja. Det husker jeg jo stadigvæk. Præcis. Altså det der med, hvor meget det fylder at få en hvad kalder man det? En uventet, uopfordret kompliment. Ja, på et eller andet. Det kan bare gøre en dag så god. Ja, også fordi nogle gange render man faktisk rundt og tror, at der er nogle mennesker, der ikke... Man tror, der er nogen, der hader en. Ja. Der er mange, der render rundt og tror, at alle er imod en. Men det har jeg jo virkelig troet rigtig meget. Indtil jeg fandt ud af sådan et, bro, folk lever også deres eget liv. Kunne jeg huske, at jeg begyndte at sige til mig selv. Folk giver ikke en fuck for dig. Hvad med sådan lidt? Det er det. Ja, altså folk lever også deres eget liv, bro. Ja. Altså sådan, det er ikke alle, der tænker ligesom du gør. Nej. Jeg er jo meget sådan, jeg tænker over alt. Ja. På alt. På alt. På, du ved, jeg er virkelig sådan out there, ikke? Altså sådan 99 vision i FIFA, ikke? Du ved, ikke? Kunne du føle mig sådan der? Og det er bare ikke alle, der er sådan. Og det er ikke, fordi jeg siger, det ene er godt, den anden. Fordi det har også været en hemsko for mig. Mm. Fordi hvis du skal være alt for alle, så er du ikke, altså...
noget for dig selv. Ja, eller for nogen. Ja, ja, noget for nogen, ja. Ja, præcis. Men igen, det er også det der med at trække sig selv lidt væk fra at være centrum nogle gange, så kan man begynder at tænke over, hvad andre tænker hele tiden. Mm. Og tit så skal man bare huske, tit så giver folk ikke en fuck. Nej, nej, præcis. Du ved, de dealer med deres eget, hvad skal de spise til aftensmad? Ja, men også ens fejl. Ja. Nogle gange så folk tænker over din fejl en dag. Måske 3 sekunder. Ja, ja, ja. En dag faktisk, jeg siger i 10 minutter, og så dagen efter, så den døgn. Det er sygt så usikker, man kan være på noget, som ingen giver en fuck for. Præcis. Ja. Ja, ja. Skål i vand. Skål. Det var fandme hyggeligt, mand. 100%. Og tak til alle, der har lyttet med. Det var en fornøjelse. Og ja, som sagt, altid del den med dine venner. Giv den en stjerne eller 2. Eller 5. 5. 5. Det er, der er i hvert fald meget mange 5 stjerner. Mm. Og så bare fyr den af. Det var det. Skolitos.